til at starte med, så vil dårligdommerne gerne have lov til at sige, at vi ikke personligt kunne lave noget, der var bedre end de titler, vi snakker om. Det er pissesvært at lave kunst, og alle film er jo i grunden kunst. De film, vi snakker om i den her podcast, er bare virkelig, virkelig, virkelig dårlig kunst. Emnet. En af 80'ernes mest ikoniske actionfilm. Mission. At anmelde før omtalte ikoniske actionfilm, uden at bare en af dårligdommerne laver en fucking Arnold-parodi. We get it. Alle kan lave en Arnold, ligesom alle kan lave en Jørgen Leth. Så please stop. Tak på forhånd. Det var bare det. Dårligdommerne har set. Commando. Get to the helicopter. Hasta la vista, sweetheart. Okay, det er faktisk altid sjovt at lave en Arnold-parodi. Vi har set Commando, det er det, jeg prøver at sige. Dårligdommerne. Vi kommer til at høre så mange Arnold-parodier i løbet af den her udsendelse. Troels, fortæl lige, inden vi går rigtig i gang, hvorfor lige præcis Commando? Det er hovedsageligt dig, der har kastet din kærlighed på den her gang. Fordi selvfølgelig er det en fantastisk film, men nummer to er, at den har simpelthen en af de mest vanvittige introsekvenser, jeg nogensinde har set i en film, hvor vi får introduceret Arnold og hans datter, Lisa Milano, hvor man ligesom lige skal have cementeret, den her mand og den her lille pige elsker hinanden overalt på jorden. Ja. Det var den ene scene nærmest, der fik mig til at sige, at vi bliver nødt til at se den film. Ja. Det faldt du for. Ja, det var fantastisk. Jamen, vi er jo også et podcast, hvor vi snakker om dårlige film. Jeg tror, mange lyttere vil nok tænke, Commando, det er sgu da en fed film. Det er lidt en special, det er et særligt afsnit. Lad os kalde det en Arnold special. Ja, men man kan jo... Vi prøver en noget. Film kan godt være dårlig og sej samtidig. Ja, jeg synes, ja, der er visse film, altså især gamle Arnold-film. Ja. Der er jo ikke nogen af dem, der er jo kæmpe filmkunst, men de kan noget. Altså, ja, de har... Arnold, han er en meget elskværdig person på skærmen. Og der er sagt meget om Arnold-film generelt før, og der er sagt bare om Commando før, men alligevel vil vi lige give det et skud, og lige se, om ikke vi også kan få noget ud af det, fordi jeg er personligt meget stor fan af Commando. Plus, jeg har en fantastisk Arnold-impression, som jeg har kommet til at køre resten af programmet. Åh nej, det er lige præcis det, jeg ikke håbede på. Men jeg vil bare lige sige, at der findes jo to slags actionfilm. Der findes tre. Der findes dem, der er dårlige, så findes der dem, der er gode, case in point, Die Hard, og så findes der dem, der er gode-dårlige, og Commando er en af de gode-dårlige. Ja. Skal vi ikke være enige om det? Den er fantastisk god-dårlig. Ja. For det første, hvis man tænker lige i starten af antydningen af soundtracket eller scoret, der er til den her film. Hvis man tænker, det er mega fedt, så i slutningen af filmen tænker man, okay, nu har jeg fået nok. Ja. Men kan vi være enige om, at James Horners score til den her film, det er fremragende, og det er så ikonisk? Det er fuldstændig. Altså, når jeg hører det, jeg er aldrig i tvivl om, det der, det kommer ind. Lige præcis. Men det er også fordi, at de bruger det væg til væg, og det er jo kalypso-musik fra det første sekund til det sidste. Jeg sad med de samme gode høretelefoner på, jeg lagde overhovedet mærke til soundtracket. Der er sådan hvordan kan olietøn? Du ikke lægge mærke til det? Det er jo kalypso. Når I siger det kalypso-musik, jeg sidder som et stort spørgsmålstegn. Jeg har seriøst genkendt musik. Men jeg snakker ikke om, at det generelt, at de bruger de instrumenter. Det er det samme loop, der bliver brugt. Det er det samme, der bliver spillet. Musikken udvikler sig ikke fra start til slut. Overhovedet ikke. Nogle gange er det ligesom saxofonen, der siger ind over, men ellers er det ja, fantastisk. Jeg er helt blank. Nå? Jeg kan overhovedet ikke genkende sådan noget, som det jeg siger lige nu. Det kan ikke se, hvordan du kan oversætte det. Jeg tror simpelthen, jeg er blevet fortryllet af Arnolds muskler. Men stadigvæk. Det her, det er den perfekte Arnold-film. Man skulle se. Okay, nu siger jeg også meget, for han har fandme lavet mange gode, altså Terminator 2 og... Ja, altså. Men Terminator og Total Recall er gode på en anden måde. Det her, det er indbegrebet af en Arnold actionfilm på den helt rigtige måde, det er det, som folk gør grin med. Når folk gør grin af Arnold, så fordi de refererer til den her film, tror jeg. Ja, og min far, han gav mig ikke noget valg. Han gav mig, inden jeg havde set den her film, da jeg var måske 9, så gav han mig en kæmpe stor Commando-plakat, som jeg havde hængende inde på min værelse. Fedt. Er det den, hvor han står med riflen over skulderen? Nej, det er en, hvor han står med siden til og en kniv i hånden, tror jeg. Nej, jeg tror, er det ikke en granat, han skal til at åbne? Det er en granat, det er granat i hånden, ja. Ja, men jeg havde den anden, hvor han bare står fuldt oprejst, og hvor er det bare, fuck, hvor var han det sejeste menneske i verden. Prøv at høre, han ligner en million. Ja, det gør han. Det gør han. Må jeg gerne lige spørge ham noget? Fordi at introsekvensen er ret modig.
Altså i form af, at den fortæller tre mikroskopiske historier. Og jeg tænkte på det, jeg sad og så den. Man ser jo, hvordan at Arnold, inden vi har fået introduceret Arnold, hans gamle team bliver udryddet en efter en. Og jeg tænker bare på, vil man ikke have skabt mere spænding ved at krydsklippe de tre historier, så vi alle sammen nåede frem til, at de døde på cirka samme tid? Fordi at det, der sker efter den første historie, en mand, der bliver skudt af skraldemændene, så er der en mand, der bliver kørt ned som en brugtvognsforhandler, og så er der en mand, der bliver bumpet ud på et skib. Ja. Hvor det sådan, vil det ikke have været mere federe spændingsmæssigt? Prøv, jeg bliver nødt til at spørge lidt af filmen nu. Jamen, er der nogen derude, der ikke har set den her film? Ja, det håber jeg ikke. Men prøv at høre. Bennett, det er ham, der bliver sprunget i luften ud på båden. Jeg kan ikke helt forstå hele det setup. Nej, med, det at de der to snigmor eller legemorder der, de skal stå derude og sprænge bomben på hans båd, for at han alligevel overlever og er hele masterminden bag det. Jeg kan ikke nogen mening. Altså, for seeren giver det fuldstændig mening, fordi så tror man, han er død, ja. Og man får, der er sådan helt setup i, når man, det er ham, der er skurken og sådan noget. Men, og med vil jeg også sige, at man ser Bennett så kort ude på den båd der, inden han bliver sprunget i luften. Der må også have været nogen seere derude, der har tænkt, da han så dukker op igen senere i filmen, og har tænkt, hvem var han? Ja, det er også rigtigt. Jeg tror kun, det er, fordi jeg har set den så mange gange, jeg ved, hvem Bennett er. Han er jo en klassisk skurk i dag. Ja. Men engang må der have været nogen, der har så tænkt, nå. Jeg sad og snakkede med Christoffer på vej i bilen herude. Der sad jeg og snakkede med ham. Jeg havde fuldstændig svedt ud, at han var brite. Nej, han er australsk. Eller australsk, ja. Ja. Da han åbnede munden første gang, der var sådan lidt, what the fuck? Men han er så vild. Han er så fucked up vild. Og det gik op for mig, hvem han er. Jeg havde fuldstændig svedt ham ud i Mad Max 2, The Road Warrior, hvor han spiller Wes, der har den der homoseksuelle læderbikerbøsse, der har ham manden i kæde og over skulderen, hvor han har sådan noget, men han ser også helt anderledes ud. Der har han sådan et lyserødt punkerhår. Nå. Og jeg tænkte, gud, det er den samme mand. Men her, der har de ikke klædt ham. Ej, det kommer vi til. Ja. Nu skal vi ikke tage for at skulle på glæder. Ej, jeg har en lang svedt af det. Okay. Starter jo med nogle mor. Med tre mor. Jeg tænker også det samme. Det er meget omfattende at gå ind for eksempel til bilhandleren og sætte sig ind i bilen og levere en one-liner. Kunne man ikke bare snipe ham fra tre? Do you know what I like the best? No, what's that? The speed? The price. Ja. Badoof! Lige præcis. Så kører han ham ned og ud gennem vinduet. Kan meget en bil nå at accelerere så hurtigt, at man kan dø af det der? Nej, det er ikke på den. Især ikke den. Det er en Lincoln, så vidt jeg husker, han køber. Den bil vil ikke kunne accelerere op i en hastighed, hvor at han vil kunne dræbe ham. Jeg tænker mere, det er slaget mellem ham og ruden, som slår ham ihjel. Ja. Og måske kører han ham også i virkeligheden over bagefter. Jeg er lidt usikker på det. Nu skal du passe på, fordi du ser også under bananen nede med nogle våben, hvor der er nogle lytter, der kommer efter. Ja, det kan være. Det var genialt. They hunted him down. You know, Colonel, we went through a lot of trouble to find you. They murdered his friends. And they took the only thing he would kill for. If you want your kid back, then you gotta cooperate. Right? Wrong. Now, somewhere, somehow, someone's gonna pay. Do you think that he is going to give us any problems? You'll do exactly as he's told. Hasta luego, fellas. You're a funny guy, Sally. That's why I'm going to kill you last. Are you going to tell me what's going on or what? No. Don't disturb my friend. He's dead tired. What are you doing? Helping you get her back. Remember, Sally, when I promised to kill you last? That's right, Major. You did. I lied. If it's a mission no man can survive, he's the man for the job. Arnold Schwarzenegger, Commando. Let's party. Okay. Så ja, Bennett er sprunget i luften, de andre er kørt over og skudt med Uzi. Ja. Og, så Max, det er ikke Uzi. Nu møder vi Arnold. Nu møder vi Arnold i hele den sekvens, som fik mig til at vælge den her film. Det første, vi ser, det er, jeg tror, det er bare nogle fødder, som går, og så en skygge, ja. Og så klipper den op til en... Men man er ikke i tvivl. Men, nej, man ved allerede godt, hvem det er. Og så klipper den op til en træstamme, der ligesom bliver båret. Du kan ikke rigtig se, hvordan den bliver båret. Og så ud i et stort skud, hvor du ser kæmpe Arnold komme gående med, seriøst, den ondeste kæmpe træstamme op på skulderen, og går som om, at det er bare et fucking stykke legetøj. Ja, det er så sindssygt. Det gør han ikke. Jeg synes godt, man kan se på, om han anstrenger sig. Jeg han kunne ikke se det. Han fortrækker ikke en mine. Manden, han er sådan, hvis jeg laver en forkert bevægelse, så skider jeg bukserne. Han ser så stiv ud. Ja, seriøst.
Men jeg tror ikke, at det, jeg tror bare, det er fordi, at han har så mange muskler, han går stift. Den træstamme er lavet papmaché. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, den er ægte. Jeg tror, den er 100% ja, ægte. Ja, det tænker jeg også. Jeg tror, de har brugt fotooptik, så den ser længere ud, end den er. Men ligesom i Conan The Barbarian, er det toren, eller er det The Destroyer? Barbarian, Destroyer, toren, Red Sonja. Hvor han løfter en betonvæg, som jo er, altså den er lavet af noget hårdt materiale, så vi kan se hans muskler. Den har jo vejet noget. Mm-hmm. Helt 100%, ellers så spænder man ikke så meget i kroppen. Ej, jeg vil også sige, at jeg tror, at den er 100% ægte. Okay. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Du fik jeg lige sagt, at Red Sonja er træeren. Det er den ikke. Nej. Det er en spin-off, ikke? Lige præcis. Ja. Men, og der spiller han heller ikke Conan. Han spiller det, han spiller en, der ligner Conan og hedder noget andet. Men ja, okay, lad os sige, den er for real. Det er det første, vi ser, ikke? Ja. Han skal hjem, fordi han skal lave brand ud af den. Han skal lave brand ud af den. Hvorfor var det så, han ikke choppede den derover og bar den hjem i en bil? Rigtig godt spørgsmål. Nej. Fordi at han har samlet den op et sted, hvor, som ikke er så langt fra huset, så går han tilbage med den i et stykke, som dog er nemmere, end at gå tilbage med den i mange stykker. Ikke? Det giver god mening. Hold din kæft. Ja. Altså, når han kan, er det, vi ender med. Ja. Og who the fuck cares, det er Arnold, selvfølgelig praktisk. Skal han vise os sin Hvorfor muskler. Fælder han så ikke et træ, der er tættere på? Det var ikke det rigtige træ. Hold nu kæft, lad mig snart færdig. Det, der så sker, det er, så klipper vi over til, han står og kløver det her brænde. Ja. Og vi har jo lige set hans tre bondkammerater blive dræbt, ikke? Mm-hmm. Så vi ser en skygge læsse op bag ved ham. Fuck, der var jeg nervøs. Han har allerede luret, der kommer nogen bag ved ham, så tager han lige den usandsynlig blankpolerede økse op. Ja, og lige kigger, bruger den som spejl, kigger. Og så vender han sig op, og så er det bare hans datter. Ja, yeah! Han løfter hende op i glæde. De elsker hinanden, hun bliver svinget rundt, og han kilder hende, og hun smiler og griner. Det er så dejligt. Det, de kilder hinanden, ikke? Ja, men det er så fucking fake. Og så begynder de at løbe, altså de kilder og løber, men det er ikke sådan, at pigen stikker af, og han så løber efter hende. Det er ligesom, at det er cueet sådan, og løb, og så løber de på samme tid. Så løber de på samme tid. Det er så underligt. Og Arnold, der løber efter en lille pige, er bare ikke noget, man har lyst til at kigge på. Men jeg vil faktisk sige, nu siger du det der med, at det virker så fake. Jeg synes faktisk, i det, at han får døbet snavlen, nej, det er et forkert udtryk. I det, han får isen op på næsen. Nej, stop. Lad være med at sige, det virker ikke. Det virker så naturligt. Fuck dig. Nej, fuck dig og alt, hvad du står for. Jeg gider ikke sige det. Prøv, der er så mange, vi klipper direkte videre til de her to, de sidder og spiser en is. Arnold og Alyssa Milano sidder og spiser en is. Eller han får lov til at smage lidt af hendes, og så går han efter seconds, og så stikker hun den op i ansigtet på ham. Ja. Og så laver han seriøst nærmest et grinefald bagud. Og det der close-up af hans ansigt med hvid is ud på næsen og ned over overlæben. Jeg kan godt lide den her åbningssekvens, men den gør mig også bare lidt ked af det hver gang. Altså, den gør mig glad, og jeg kommer helt op, så yay! Men så ser det, og overvejer det, så hej, Arnold for helvede. Men prøv at, elsker det. Det bliver vildt. Jamen, jeg elsker det også. Jeg er tryllebundet. Det er så fantastisk. Og så tænker man, okay, nu bliver det ikke mere fucking fløde end det her. Jo, så klipper vi direkte videre til, at far og datter sidder og fodrer et rådyr ude i naturen. Af Arnolds hånd, der er eksploderet min hjerne fuldstændig første gang, jeg så den, var sådan lidt, what the fuck? Hvad han er verdens foregår? Bedste far i den her film. Det er sindssygt. Virkelig, jeg ved ikke, om det er et forsøg på, at alle kvinder også skal tænke, nej, nå, men, en far. Ham vil jeg gerne score ham. Før den her film, har han nogensinde spillet en kærlig far? Hvis jeg prøver at tænke tilbage, så tror jeg ikke, du har jo masser af film med stående derovre. Nu har jeg faktisk herinde i studiet, det skal vi også lige have nævnt, der har jeg taget en bunke af Arnolds film med. Arnolds fineste. Så hver gang vi refererer til noget, så kan vi jo hive den frem, eller I kan kigge herover og så blive inspireret til måske lave nogle referencer. Altså, hvis vi lige kan se Hercules i New York, der har han ikke far til nogen. Nej. Raw Deal, der har han ikke far til nogen. Hvad er også før? Predator, er den før den her? Det er den vel også. Ja, den er ikke, lige der omkring. Der er i hvert fald ikke far til nogen. Generelt, de bløde roller får han jo først senere i for eksempel Mission Twins, Julegave. Ja. Junior, Mission Julegave og Strømer i børnehaven. Så man kan godt sige, det første film, hvor de ligesom har prøvet at menneskeliggøre ham en lille smule. Synes du, han klarer det? Nej. Jeg synes simpelthen, det virker så usandsynligt fake. Og så er de på fisketur. Og så direkte klip videre til, de sidder ved morgenbordet. Hun har lavet morgenmad til ham. Ja. Han får en sandwich. Ja, yeah, I love you, dad. I love you too. Hun siger, han åbner sandwichen og siger, what's in this? Og så siger hun, you don't wanna know. All right. Hvad er der i sandwichen? I don't know! Men de prøver at køre sådan en familiesamtale eller sådan noget. De kunne lige så godt kalde hende Girl George. Why don't they call him Girl George? God homofobisk joke, og lige hun med. Men hun caller ham totalt, det er bare en gammel joke, det der far. Det er det første, hun siger, hvor det sådan lidt, okay, hvorfor er den skrevet ind i skriftet, når det ligesom I selv kalder den ud? Det er en lortet joke. Here come the sandwiches. Why don't they just call him Girl George? It will cut down all the confusion, I think. Oh, Dad, that's so old. Now, when I was a boy,
and rock and roll came to East Germany. The communists said it was subversive. Maybe they were right. What's in this? You don't want to know. Der er sikkert også en konsulent på, der har sagt, at den er ikke særlig god. Hvad med vi så bare får hende til at sige, at det er en dårlig joke? Nå, jamen, så behold den. Ja, så kører den. Så bliver den der. Og så kommer vi til første gang, man ligesom... Eller nej, det er virkelig en anden gang, man ser, at Arnold, han er lige det federe end alle andre. Ja, fordi et kvart sekund før, at seeren hører en helikopter ude i horisonten, så ser man Arnolds ansigt... Man lige bliver opmærksom på, der sker et eller andet, og så hører man... Det er så fedt. Og der er man allerede på. Man ved godt, ham her, han er badass. Fuldstændig. Jamen, Arnold, han er, nu siger jeg lige igen, han er den største actionheld for mig. Jamen, det er han. For mig, der ligger ham og Sylvester Stallone fuldstændig neck and neck. Jeg har altid været mere en Stallone-mand. Lige det sidste, ja, det må jeg sgu indrømme. Jeg synes, Stallone han har lavet bedre film senere hen. Men tager vi de gamle actionfilm, der ligger de neck and neck. Jeg elsker alt, hvad Arnold lavede dengang. Jeg elsker alt, hvad Sylvester Stallone lavede dengang. Jeg har dyrket Predator, Commando og Terminator 2 og 1 mere, end jeg har dyrket Rambo. Jeg har dyrket Rocky og First Rocky Blood mere, vil jeg sige. Er det rigtigt? Ja. Det er virkelig gode film. Det er ikke de der sindssyge actionflicks, som for eksempel Terminator 2 og alt det der, men de er bare bedre skrevet. Jeg fik ikke engang nævnt Total Recall. Ej, det er også en dejlig film. Den er også fra 1990, ikke? Det er lidt efter. Altså, jeg vil sige, at jamen, i virkeligheden så er First Blood jo den her, men uden, hvad skal man sige, overdrevet action. First Blood er en god film. Altså, First Blood er et drama. Ja, det er det her. Ja. Det er jo et action-drama. Ja. Det er jo den her, hvis den var skrevet seriøst. Man kan også se på Kill Count, altså forskellen på Commando og First Blood, er stor. Han refererer på et tidspunkt noget med, at han kommer fra Østtyskland. Ja. Eller han oplevede noget i Østtyskland. Det siger han der med... Hvorfor hedder han John Matrix? Det er, han har fået navnforandring efter, at han er gået ind som CEO, går ud fra. Okay, selvfølgelig. Så de mente, at Adolf Magnussen, det fungerede ikke så godt, når man var i USA. Okay, fint nok. Nå, men det kan vel godt være en del af forklaringen. Ja, I don't know. Den køber jeg. Det er derfor. Nå, helikopteren lander, og ud kommer Captain Kirby, eller General Kirby. Ja, sammen med de to soldater. Som er hans gamle chef. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der nogensinde har stået tæt på en helikopter, når rotorne kører. Det larmer afsindigt. De begynder at snakke relativt tæt på den helikopter, hvilket ikke kunne lade sig gøre, men prikken over i'et var, at man kan høre deres fodskridt under helikopterrotorne ned i sandet der, hvor det er sådan et, okay, vi kan jo godt se, de går. Prikken over i'et, det er, at Arnold, han tager de her nyheder med ophøjet ro. Ja, er du sindssygt, han er afslappet? Men, der er lige et øjeblik, hvor han lige sådan lidt... Men vi var flyttet herud for at få det roligt. Vent lige lidt, Captain Kirby, eller General Kirby, kommer ud og råber, John Matrix, are you in there? Og så sniger Arnold sig op på ham og tager hans pistol. Ja. Og så vender General Kirby sig om og siger, silent and smooth, just like always. It better be, you taught me. I'm getting a little rusty. Det er fandme sexet sagt. Ja, det er altså men det er endnu, altså det er hele tiden one-liners. Det er konstant one-liners. Men det er bare, det virker bare lidt for bøsuidt sagt på en eller anden måde. Altså det er sådan silent and smooth. Det tænker jeg nu ikke. Ej, homoerotikken er strong with this one i den her film, vil jeg også sige. Og igen, det kommer vi til senere med Bennett og John Matrix. Men hvad hedder det? Så flyver Kirby væk igen i sin helikopter og siger, han når lige at sige, Arnold, pas lige på, der er nogen ude efter. Lige så snart at Kirby er lettet. Nej, vel lidt, fordi der er et vildt setup til det, hvor at Lisa Milano, hun siger, are you going away again? Og Arnold siger til hende, no, not this time. Og så siger Lisa Milano, well, then it can't be that bad. Og så eksploderer alt fuldstændig. Knap nok har helikopteren lettet. Altså det er virkelig risikabelt for ham der prøver at assassinere dem i virkeligheden. Han bare skyder sådan et sekund efter, og der er lige blevet opstillet to vagter, hvor det sådan, hvis du har siddet derude, så skyd dem inden. Ja. Skyd dem nu inden, og jeg elsker, at en af vagterne bliver plukket, kravler ind på gulvet, han er ved at bløde ud, altså han er ved at dø, ikke? Mm. Og så føler Arnold, at han lige skal lige have status over ham, ved at sige noget, husk, du kan lugte dem. Og så siger han, kunne du lugte dem? Det kunne jeg da ikke. Og så siger Arnold, I did. Og så skrider han, hvor det er sådan, manden er ved at dø, manden er ved at udånde, og så skal du lige hakke ham. Det der med, at han har lukket, they're upwind. How do you know that? I smelled them. Ja. You smelled them? What the fuck? Han har så skrevet det manus, han har altså også bare Who været Who is this guy? Han har virkelig gået all in på, at Arnold, han er übermensch i den her. Altså. Men han skal over til hans våbenskab jo. Ja. Hvor mange cifre trykker han ind for at komme ind i det våbenskab? 2 cifre. 1, 3. Det er så han trykker på 1,
3, og så er skabet åben. Bum, så er der våben. Det er fedt. Det har jeg aldrig lagt mærke til før. Så når jeg sad og så den, altså man, når vi ser film til dårligdommerne, så er man nogle lidt andre briller på, end hvis jeg bare sidder og ser en film for sjov. Mm. Og det har jeg aldrig nogensinde lagt mærke til før, at han trykker fucking 2 cifre. Hvor sjovt er det ikke? Ja, præcis. Bip, bip. Og så er der men bare... når det skal gå stærkt, så skal det også gå stærkt. Det er også rigtig. Og apropos det, der vil jeg bare sige, at allerede nu, der har jeg skrevet ned, jeg bliver nødt til at tilstå, jeg nyder den her film i fuld drag. Og også fordi, at den spilder virkelig ikke tiden. Nej, hvor er der få actionfilm i dag, der bare hamrer ud over stepperne så hurtigt? Så snapper han, hvad han skal bruge. Så begynder han jo at skyde vildt om sig. Nej, det gør han faktisk ikke. Og det er derfor, endnu en gang, at jeg elsker den her film, fordi han samarbejder ikke med terrorister. Nej. Han kommer ind, og der er en mand, der har sat sig ned på en stol stille og sidder og med en babytegning og siger, det du skal gøre, det er at samarbejde. Og så siger Arnold, wrong. So you have to cooperate, won't you? Wrong. Lykker ham lige i face. Ja, lige præcis. Løber ned til sin bil, som er blevet saboteret. Ja, det har jeg skrevet ned. Bilen vil ikke starte. Who cares? Vi kører den bare ud over skrænten. Awesome! Ja. Og men han hiver lige de der ledninger ud, så vi kan se, den er saboteret. Tyr dem ned igen. Fuck this shit. Jeg har ikke brug for at kunne bremse eller hvad. Altså, vi ruller bare ud over. Jeg elsker den scene, hvor han triller ned af bjerget, bakken, og prøver at indhente dem. Jeg tænker stadig på den scene, når jeg spiller spil som GTA eller Far Cry eller sådan noget, hvor man vælter igennem et eller andet vildnis. Jeg elsker den scene. Jeg sidder bare, det har jeg tænkt alle gange, jeg så den. Det var den tanke, der flyver igennem mit hoved, lige så snart han begynder at køre ned den skrænt. Det er, tag nu for helvede lige sikkerhedsset på. Ja, men fordi det er så voldsom en tur. Det er ikke den eneste scene, hvor han burde have sikkerhedsset på. Ej, men der er noget økonomisk med den scene, der ikke rigtig giver mening. I og med, at de slanger sig ned... Mm-hmm. Ja, men han kører bare direkte. Hvordan kan han så overhale dem på et tidspunkt og så ryge bagud igen? Fordi han er ved at støde ind i dem 2 gange. Det giver ikke rigtig nogen mening. Det er fordi han er ved at støde i... Ja. Hold din kæft. Men han han ender nede hos the bad guys i hvert fald for enden af den her bakke, som han har trillet ned af i sin bil. Og så dukker Bennett op ud af det blå, som man jo ellers troede var sprunget i luften på en fiskekutter. Ja, han skal lige banke nogle af alle henchmændene der, da han fuck, det er fedt. Tyrer løs på dem, og så får de endelig has på ham, og så jeg kan huske, jeg har læst, at Arnold blev trænet til kampsport, og han var sådan noget, jeg ved ikke, jeg kender ikke rangorden, men sådan noget second degree black belt, eller sådan noget, da han var... Det kan man ikke se på ham. Han er simpelthen for langsom. I'm sorry. Han slås lidt tungt. Ja, det gør han fandme. Alle står sådan omkring ham med skydevåben og venter på at blive slået af Arnold. Tag nu fat i mit gevær og står og rækker ham det nærmest. Så kom. Ja. Jeg vil også have et par på hovedet. Så nu kan vi begynde at snakke om, hvad der foregår på Bennets outfit. Er det virkelig allerede det, at vi får revealet Bennett? Ja, så de lavede det setup for at bruge hele 10 minutter, hvor man skal tænke, at han er død. Ja. Okay, well played. Men man kunne også sige det for langt, og så glemme, hvem Bennett var på i starten. Det er rigtigt nok. Og så kommer han ud, og det er tydeligt, at ham der skuespilleren har spillet ham lidt mere tough, end han egentlig ser ud. Fordi hvad, Troels? Han er klædt i noget, der ligner en vævet ringbrynje. Det er en mærkelig ringbrynje lavet af stof. Han er Freddie Mercury med en rustning. Ja, og det er ikke bare men det er jo ikke dag. Rustning, det er jo lavet af stof. Det, ja, det er nemlig det. Jeg troede, det var en ringbrynje. Det troede jeg også, det jeg troede i lang tid. Det er bare lavet af fucking stof. Men nu kan man se det i HD og se, at det er lavet af stof. Og så har han et bælte ud over, så man kan se hans kommende ølvorm. Ej, hvor er det kikset. Ja, den er lidt stor, den mave, han lige vendt siden til. Og det er fedt, fordi det er jo ikke bare den første dag her, vi møder Bennett, at han har en vævet ringbrynje på. Han er på resten af filmen. det er hans ting. Og så har han cykelhandsker, altså fingerless. Ja. Gloves. Fucking sej. Så skyder han ham med en tranquilizer. Ja. Og så da Arnold vågner op igen, så det første Ben, han siger, det var bare tranquilizer. Ja, det fordi i 85, der var folk stadig ikke helt med på, hvad en bedøvelsespil var. Nej, hvad er det? Hvad sker der? Er Arnold død nu? Ser jo også, den sætter sig fucking i maven på. Men alligevel, det skal siges. Og hvorfor? Prøv at høre. Manden er gigantisk, og han går ud som en lys. Det er syk. Ja, og så er han bare væk. Der går ikke lige 30 sekunder, før han... Nej, det gør det kraftigt ikke. Det er fantastisk. Prøv at, vi får så forklaret plottet. Altså det, virkelig forklaret plottet. Det er virkelig altså skåret ud i pap nu. Og jeg må indrømme, jeg har set den her film altså 20 gange. Det var aldrig gået op for mig, det der var plottet. Nej, who cares? Altså. Men jeg kan lige hurtigt bare lige... Altså, John Matrix har været med til at afsætte en eller anden diktator og få indsat en demokratisk præsident i et land, der hedder Belverde. Og den her gamle diktator, han har så taget til USA for at finde John Matrix og for at få ham til at tage ned og dræbe den her demokratisk valgte præsident i Belverde. Ja. De har brugt så utrolig mange midler på at få fat i John Matrix. Hvorfor fanden? Hvorfor skal det være ham, der skal ned og dræbe præsidenten? Nej, men det siger han jo bedste. Ja, fordi at han stoler på dig. Præsidenten stoler på John Matrix. Men for fuck's sake, hvor har de gået igennem ild og vand for at få fat i ham? Ja. De har endda dræbt Bennett, så at sige, på en båd, for at Jack Kirby troede, at
Shadow games, shadow games, jamen, shadow games. Ej, i stedet for bare fucking sende en eller anden sniper ned og skyde præsidenten på langt. Altså, det må fandme at kunne lade sig gøre på en nemmere måde. Det tænker jeg også, men Troels, du kan se, at manusforfatteren har været op og slås med det her, fordi han har vist det til sin kone om aftenen, og så tænkt, jeg har lige banket de her 4 sider ud, det bliver til en ret fed film, så spørger hvorfor, når Bennett også er legesoldat, hvorfor nakker han ham så bare ikke? Så det spørger han om, og så siger han, det er fordi, at diktatoren stoler på dig, John Matrix. Bulletproof. Sådan. Men prøv, er det ikke også bare sådan en big fuck you til alle ham der Velasquez's andre mænd? I kan jo åbenbart ikke finde ud af en skid, så derfor er jeg nødt til at gå ud og finde en, der virkelig ikke gider det her, og hyre ham til at gøre det, som I ikke kan finde ud af. Men Troels, du har en god pointe. Hvorfor udstyrer man ikke Bennett med en sniper rifle, og så kan han skyde ham fra afstand? Hvorfor er det så vigtigt, at han skal ind og hilse på ham og sige, ja, John Matrix, nå, det er dig, der hvis nok også nu kan jeg skyde dig. Jeg synes, det er mærkeligt. Men John Matrix blev nødt til at gøre det, for datteren er jo kidnappet. Ja, de har taget datteren. Meget vigtig garderobe change, som Emil Thorup vil blive glad for, at de udstyrer Arnold med en blazer af en eller anden mærkelig grund, ja, det er rigtigt, som han skal have på til flyturen. Ja. Fordi de har tænkt sådan, John, vi kan godt tænke dig sted, men du ser sgu ikke præsentabel nok ud af, at du skal ud og flyve. Hvorfor har de givet ham det? Det forstår jeg ikke. De behandler ham jo også meget penge. Han får også lige nogle penge til nogle øl og sådan noget. Og holy, nej, seriøst, det bliver vi nødt til at komme til bunden og sige, hvorfor har han fået den blazer? Det ved jeg ikke. Men det er fedt. Det er så mærkeligt. Den er flot. Jeg er helt væk lige nu. Det er du siger det nu. Jeg kan slet ikke forstå det. Jeg elsker, at der er en af de der henchmen, der står sådan, wow, chill lige. Hvis han skal på et fly, så er der ikke nogen, der finder det troværdigt, hvis han bare dukker op i en henley. Han skal have en blazer på. Det er så mærkeligt. Der har været nogen, de har sendt ud, Troels, for at købe en blazer. Lige præcis. Nej, hvad er det mærkeligt? Bodybuilder. Ja. Han er ekstra bodybuilder står. Dårlig dommeren. Der ligger dommerne. Noget jeg elsker, bagagejoken. Bagagejoken? Ja, i det de sætter sig ind i flyet. Him. Ja, lige præcis. Got in the luggage, tænker, just him. Jeg tænker på, da de stiger bilen ved lufthavnen. I'll be back, Bennett. Ja, lige præcis. Hey, hold it. I'll be back, Bennett. John? I'll be ready, John. Der var lige en Terminator-ting. Det er ret tidligt, at de vælger. Ja. Det er jo ikke efter toeren, som det er jo ikke først blev lavet en del år efter, at man siger, fordi der blev, efter det var det jo virkelig sådan, I'll be back. Det var alle steder. Og alle sagde også, Hasta la vista og sådan noget. Men hvornår er Terminator 1 fra? Det er 82. 84, tror jeg, det er. Ja, det er et tidligt callback. Ja. Man kan sige meget om Arnold, men han forstår fucking at levere one-liner, som man bare tænker, he's gonna fucking murder you. Og så går der lige 3 sekunder, så laver han en igen ind i lufthavnen, hvor at den lille fyr fra The Warriors, jeg kan det er ham, han siger, her er nogle penge til nogle øl, så har vi lige lidt mere tid med din søde lille datter. Igen, alt for pædofilt, til at vi overhovedet gider snakke mere om det. Men så siger Arnold, you know what, så siger, I'm gonna kill you last. Yeah, you're the funny guy, Sully, that's why I'm gonna kill you last. Jeg elsker de one-liners. Så fedt. Det må man give den her film. Og kæft, hvor er den godt skrevet. Jamen, den vælter i mig. Vi snakkede om, at det måske det er nok den film med Arnold, der har flest one-liners overhovedet. Du kunne lave et supercut kun med filmens one-liner, og du vil stadigvæk have en film, der varede 3 kvarter. Det hedder OLPM, One Liners Per Minute. Den er virkelig, virkelig høj, den ratio. Og inde i det der fly ligger jeg mærke til en anden skøn ting, som man virkelig kun i 85, fordi det her, det er jo sådan en dokumentarisk blik i, hvordan tiderne var i 85. Ikke noget air, lufthavn security. Man vader ind i flyet, og i det, du har sat dig ned, så letter flyet. Ja. Det er for sindssygt. Ja, men det er en god der er service. Ikke noget fly. Men der bliver også sagt, the plane is about to take off, so please put out your cigarettes. And what? Lægger I mærke til, hvem Stuart Dessen er spillet af? Nej. Jeg kunne kende hende, men jeg kunne simpelthen ikke komme i tanke om, hvorfra. Hun spiller konen i en anden fremragende actionfilm, The Last Boy Scout. Fuck ja, det er det. Yes, det er hendes tidlige start. Jesus der. Jesus Christ. Ja, det er også en men god jeg kunne film. Kende, jeg havde tænkt, ja, fordi det første var, at jeg tænkte, det er hende, Stuart Dessen får fat i, og så går de på en rejse sammen. Ja, det tænkte jeg nemlig også. Fordi jeg kunne kende hende, hvor jeg tænkte, nå, det er hende, hvor... Da han så hoppede ud af flyet, så er det sådan lidt, nå, det var så ikke hende. Okay, må jeg gerne lige sige noget om Arnolds skuespil? Der han virkelig lavet af cement. What are you doing, sir? I'm air sick. Og så går han, altså han spiller jo slet ikke skuespil på det her tidspunkt. Han leverer bare en replik, han siger nogle ord, som han har blevet bedt om at sige. Men han kommer også lige med en one-liner inden der. Han har lige strabt ham ved siden af mig og sagde, please don't disturb my friend, he's dead tired. Ja. Ja. Ingen har nogensinde sagt dead tired, men man kan vel godt acceptere det lidt for at lave en dårlig joke. Altså, hvis man sagde det på dansk, ikke? Ja. Det vil lyde noget, altså det vil lyde som sådan en ungdomsfilm. Min ven er død træt. Thank you. And do me a favor. Don't disturb my friend, he's dead tired. Sir, during takeoff, you must remain seated. I'm air sick.
Meget stift. Prøv, men det fly er jo evighed om og lidt. Da det endelig kommer ud på runwayen, altså det kører på runway i 30 minutter, føles det som om. Ja. Før han kravler hele vejen ind i madelevatoren, ned i kargorummet, ud, river indenland. Altså, jeg vidste ikke, der var sådan en membran, man bare kunne stikke fingrene igennem, og så rive ud, og så komme ud til... Altså, til luft. Ud af døren af flyet nærmest. Kravler ned til en af hjulene. I al den tid, det har taget ham at komme derned, der er flyet det stadig på runwayen og prøver at lette, hvor han så endelig får kravlet ud på hjulet og hopper ned i en sump. En sump, hvor han lander i vand, der går ham til under knæene. Jamen, han lander jo på ryggen. Hvorfor jeg så ikke helt forstår, hvorfor han så er tør på hele maven. Altså, han lander jo sådan set og går hele vejen under vand. Der er noget højdemæssigt, der ikke holder der i øvrigt. Men det er hastighed og højde. Det er helt åndssvagt. Altså, han lander jo, og så i sekundet, at han er landet, rejser sig op og går i det vand, som går ham til knæene. Og vi har lige set i en full frame, at han falder i hvert fald 20-30 meter. Vi skal minimum. Også, og så lige i den scene skal vi også huske, at Arnold, han har nok det mindst stealth og mest irriterende armbåndsur i verden. Jeg vil have det ur. Jeg elsker det ur. Han sætter med det samme, fordi han har fået at vide, at flyturen tager 11 timer, så det er så lang tid, han har til at redde sin datter, inden at de finder ud af ham der, han er død, og rapporterer tilbage, og så dræber de datteren. Så han sætter sit ur til 11 timer, og så begynder ud at sige, bip, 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 for hver sekund, der går. Ja, selvfølgelig. Det vil alle kunne høre. Ja. Det er simpelthen så irriterende ur. Men det er sådan, det går lidt op og ned, fordi nogle gange siger det, og så lidt senere i filmen, så siger det ikke noget. Jamen, det er jo bare det er det der filmsprog, men når du bliver nødt til at gøre opmærksom på noget, så lyder det lige pludselig af noget. Ellers så er det bare fuldstændig tavst. Men rent filmisk, så er det rigtig fin idé at sætte en tidsgrænse på, hvor lang tid har jeg til at... Fordi det er et godt trick. Og det var lige nøjagtigt min pointe. Det er et super fedt setup. Der er man fuldstændig med. Man forstår det godt, der er damoklesvær, der hænger over hovedet på, om han har præcis 11 timer. Det er skide godt. Så løber han tværs over den her lufthavn, og der synes jeg virkelig... Altså, kæft for, er Arnold en stor fyr af den her... Ja, gigantisk. Han er en stor makker. Og der tænker jeg så tilbage på det allerførste, vi ser i filmen. Der ser vi nogle relativt ikke specielt buff gutter, som bliver dræbt en efter en. Selv Bennett har en lille ølmave. Hvad har det været for en hold af toptrænet elite something? Altså Arnold, han outshiner jo alle med i den her film. Men det er vel fordi, altså hvis man tænker på et toptrænet elitehold, så kan de jo have forskellige specialiteter. Altså det, så skal Arnold, han er frontfiguren, han er ham, der går ind. Men han er point man. Han er point man, så er der måske en, der klarer elektriciteten. Og tænk på Mission Impossible, der har du Emilio Estevez, der sidder og klarer hackningen op. Det er første gang, du bruger Mission Impossible i det her program, altså forklare. Der er en meget fed prequel i det her, Troels, men jeg bliver nødt til at sige, at hvad Sideburn siger, det giver også lidt mening. Måske er den her film bare en lang hyldest til, at selvom du går ud af militæret, så skal du holde dig på tæerne, fordi at de andre, de har tydeligvis lagt sig ud. Altså, den ene anden er blevet... han arbejder nede i havnen på båd, ikke? Og den anden, han den er brugtvognsforhandler. Han havde selvrespekt, ven. Køb en træhytte på sådan en bjergside, ikke? Og lav ingenting andet end at fælde et træ og bade med dine datter. Hvordan han får råd til den træhytte også? Jeg ved det ikke. Hvorfor er de film, vi ser, altid befolket af en eller anden med en syg, rapey vibe? Den her gang, der er det Solly. Og han forstår heller ikke nej. Nej, det gør han ikke. Gør han jeg har skrevet, ham den lille, han har helt klart tænkt sig at voldtage stewardessen. Nej, han kalder hende så bare en luder til sidst. Men ligesom Simon med den store pik i Farligt Venskab, så bruger han enormt lang tid på at følge en pige, indtil hun siger, altså for 10. gang, jeg gider ikke noget. Og så svarer han bare mega surt tilbage, jamen så fuck dig, din luder. Jeg siger fucking whore. Det er virkelig grimt. Jeg synes, det var så forfærdeligt, og lige der, så tænkte jeg, Solly, jeg håber kraftet med, at der er nogen, der nakker dig. Jeg vil også lige prøve af, dude. Hun har egentlig meget høfligt sagt til dig i lang tid nu, at hun ikke gider snakke med dig. Så skal du ikke kalde hende det. Så skal du bare vende om og sige, det var ikke lige i dag, det kom til at ske. Hey. Hey, slow down. You know, I got something I'd really like to give you. I'm not interested. Aw, you don't know what you're missing. From here, it looks like a nightmare. Would you please leave me alone? You fucking whore. Men du har vi så mødt stewardessen, hende, som vi kommer til at følge igennem resten af filmen også, sammen med Arnold, a.k.a. John Matrix. De to bliver et hold. Min yndlingsscene, det er, når det bliver introduceret, og der kan jeg godt lide, at manusforfatteren har taget sig tid til det her. Fordi der er en replikudveksling, hvor Arnold holder hende fanget, eller han lige tager fat i hende og siger, don't move, now step aside. Og så siger hun, you said don't move. Der var jeg ved at dø. Don't move. I'm not going to hurt you. Step aside. You said don't move. Do it. Jamen, hun er på en eller anden måde sådan lidt et anker til den virkelige verden, fordi nogle gange så snakker hun som om, hey, vent, solskunder, det her er alt for sindssygt. You guys ate too much meat, red meat eller sådan noget. Lige præcis. Men da han flår sædet ud af hendes bil, eller sådan noget, så siger hun, I've got a 7:30 advanced karate class, and I can't help you. It, thanks for the info. 2, har hun ikke lige prøvet at score en date med en eller anden over telefonen?
Altså, har hun en date, eller skal hun til karate? Nej, nu må hun lige bestemme sig. Hun prøver at sige, jeg skal til karate, og dermed linjerne siger, jeg kan tæve dig, og så pas lige på. Han er 5 meter over skuldrene. Ja. Held og lykke. Han har hår mellem tænderne. Nej, jamen... Og hvorfor flår han sædet ud af den bil? Han kan det, godt være det har jeg også i mange år tænkt over, men på et tidspunkt, der så den, så tænker jeg, det er selvfølgelig fordi, at han skal ikke blive set inde i bilen. Så han kan lægge sig ned. Så han kan sidde lavere. Men det gør han jo ikke på noget tidspunkt. Nej, men det er derfor, han gør det. Sully, han ringer for at fortælle ham her, hvad det han er. Ham her diktatoren, eller af en eller anden... Velasquez. Ja, at nu han rejste afsted. Og det bemærkede jeg bare, at jeg tænker, ham her Velasquez, eller Velasquez, han er da meget fin fyr, fordi han taler så høfligt til Sully. Jeg ved ikke, om I lader mærke til det. Han siger sådan, gracias, Sully. Jeg stod, hvor jeg sad og tænkte, wow, de er virkelig velopdragende. De skulle ikke særlig onde, de her. Det var ikke sådan en überboss i en film, der var sådan, ah, de er fucking røv. Ja, og han vil bare lægge på, når han har fået informationen. Ham her, han tager sig tid til at sige gracias. Men prøv, det synes jeg er meget rart, fordi jeg hader amerikanske film, hvor der er nogen, der står og snakker, lige på, så er der bare en, der ligger på med i samtalen, hvor det er sådan lidt, okay, er I stoppet fuldstændig med at sige farvel til hinanden? Det gør de meget i amerikanske film. Jeg ved, jeg har ikke svaret på, om you wanna go get a cup of coffee? Okay, klik. Hvorfor er det, jeg har skrevet det der? Det er afpresning, Arnold. Det kan du ikke være bekendt. Nå, er det fordi, at han siger sådan noget til han siger sådan noget til hende der, stewardessen, eller hvad hun er? Prøv at høre her, du bliver nødt til at gå hen og snakke med ham der, for ellers så dør min datter. Nå, hvor det er bare sådan, wow, det kan du ikke være bekendt. Det er virkelig... Jamen, han lægger meget pres på hendes skulder. Ja. Men hele den her indkøbscenter-scene, ikke? Jeg elsker den. Nu har du selv sagt, at Arnold, han er fucking stor. Han er et stort lokum på det her tidspunkt, ikke? Hans idé om, at han kan forholde sig uset ved at stå bag en søjle. Det ser så sjovt ud. Men prøv at, der er et par ting i den her scene. Det er jo et kæmpe indkøbscenter. Det er et mall. Ja. Der er en masse forskellige butikker. Prøv at, den her bar inde i det indkøbscenter er simpelthen for snusket til at være inde i et indkøbscenter. Det tror jeg heller ikke på. Det kan ikke lade sig gøre. Nu har jeg været i en del amerikanske indkøbscenter. Der er ikke nogen bar, der ser sådan ud. Sådan er det bare. Den er meget tilrøget og mørk. Den er tilrøget, og der er neon, og det er det. Sådan er det bare ikke nogen bar, der ser ud altså, i et mall. Ikke der prøver så de at holde det pænt. Hvem har du været med i et mall? Send mig et billede for dine nye bedste venner i jeres bryllupstur til USA, mand. Okay, det er min kæreste og mine børn. Og, jeg gifter dig med hende. Ja, egentlig. Det siger hun også til mig hele tiden. Gifter dig med hende. Men prøv at, sådan er der bare ikke noget at se ud. Men jeg elsker ideen om, at han prøver at gemme sig bag en pille, hvor han reelt set ikke kan være. I 2015, ikke, der ville han have taget sin smartphone, og så bare lavet som om, man står sådan en cashew i sætter, i stedet for at læne ryggen op. Men Cyburns, du har en pointe, hvad gjorde man i 85? Der stillede man sig op en søjle med ryggen til søjlen. Nej, der ville man taget en avis, og så skåret nogle huller i, og sidde og kigge igennem. Ja, det er faktisk et godt spørgsmål. Hvad gjorde man i 85? De lægger mærke til ham. Vi får lige pludselig introduceret af ingen årsag en af vagterne og hans personlige forhold til to random kvinder, hvor han lige prøver at imponere dem ved at sige, wanna see me kick some ass? Hvor jeg må ved at dø af krig. Hvem er han? Big G there. Listen, there's a guy over here that may be a wacko. I don't think I can handle him alone. I'll be right there. Wanna see me kick some ass? Det fede er, da han så står derop og kigger på Arnold, og da han indser, okay, det går ikke det her, så står de lige bagved ham, de står sådan 2 meter bagved, og ser også skræmte ud, og kigger sådan op, sådan, oh shit, stor fyr. Jamen, han sindssygt, hvor han også bare smadrer dem. De får virkelig tæsk. Og kan vi komme til, fordi de her mall cops vil jo gerne lægge Arnold ned, ikke? Det der... Det der tegnefilmsbølge. Den bare eksploderer dem ud, ja. Og han løfter den der telefonboks, hvor Sully er inde i. Okay, det giver ikke nogen mening, fordi at Sully, han prøver at skyde ham gennem ruden. Ruden splindrer, og efter det, så er hans plan bare, nå, så kan han ikke skydes. Så skyder han ikke igen, og så løfter Arnold telefonboksen og smider den over hovedet. Det er så men fed taktik. Der er to ting i den her scene. Der er en mall cop, der lige trækker et våben og begynder at skal til at skyde på Arnold. Et er, hvornår fanden har mall cops haft våben? Ja. To, så har mall cop bliver skubbet ned af trappen af hende der stewardessen. Hvor kommer hendes pludselig sympati fra? For det er hende, der lige har rattet ham out til en mall cop, for at sige, prøv at høre, ham der har lige kidnappet mig. Ja. Hvorfor skubber hun ham pludselig ned af trappen? Hvor er skiftet fra, han har lige kidnappet mig til, okay, men måske skulle Troels, jeg hjælpe ham? Hvis du stod ude i City 2, ikke? Og du tydeligt kunne se, at de her vagter, du lige har sagt... Hvorfor bruger du ikke Fields? Der har lige været et skyderi ud alligevel. Hvis du nu kunne se de her vagter... Har du kørt det? Har der været et skyderi der i Fields? Der var heat nede i kælderen med to skud i... Tre skud, ingen døde. Ja, Battlefields. Hvem har lavet den joke? Er det på Twitter? Det har Twitter. Det har nok været Twitter. Men hvis du nu står... Har du hørt det? Nej. De har været virkelig gode til at dyste den nyhed ned, mand. Okay, jeg skal lige høre alt om den her nyhed først. Battlefields, fortæl mig lige, der er tre, der skudt hinanden. Der var to bander, hvor en gruppe på 4 og en gruppe på 2, der lige pludselig stødte ind i hinanden, hvor et butikspersonale lige pludselig hører noget rigtig, rigtig ondt råberi mellem de her mennesker, hvorefter gruppen på 2 spurter afsted.
De er så løbet ned i parkeringskælderen, og er så blevet efterfulgt af de her fire mennesker, og så er der blevet trukket våben, og så to af dem er nok blevet ramt i armen. Nej. To, eller en i skulderen, en i armen, og en i lysken, eller sådan noget. Og de fleste i centret fortsatte bare med at handle og drikke kaffe, så det var en af nyhederne, at ingen var ligesom var mærket mange, af det, mens det skete. Og du kan så høre, at Fields har været sindssygt god til at dyste den her nyhed ned. Og jeg kan også huske, da jeg hørte om det første gang, det var på Twitter. Og jeg tænkte, nå fuck mand. Så går der lige ind og læser nyheden på DR.dk. Der var én nyhed, og det var ikke nyheden om kæmpe breaking skyderi i Fields. Det var et meget lille interview med en butiksmedarbejder. Ja. Hvornår selv, er det her sket? Det er en lille uge siden. Jeg har slet ikke hørt selv, om det. Selv de ansatte fik at vide af andre, der ringede sådan, er I okay? Ja, vi er bare på arbejde. Nå, men I ved ikke, at der er blevet skudt og sådan noget? Nej. Og det er Fields har været ude sådan beklage, nå ja, men vi er ked af, at der ikke blev informeret bedre ud, men det var politiets arbejde. Ja, okay. Der er nok en pressechef, der er rigtig glad for det til gengæld. Ja, det er der ingen tvivl om det. Jeg er fuldstændig skudt i det sving, som Arnold laver. Nå ja! Sving. Det sving, som, jeg ved godt, det ikke er Arnold, der gør det, det er jo hans stuntmand, det må vi jo være ærlige at sige. Det. Men hold kæft, et fucking sving i den der ballon. Det er lange røde. Ja, fuck ja, det er så fuldstændig sindssygt. Troels, det er one take. Hvis det havde været Michael Bay, så havde det været taget for 18 indstillinger i løbet af det sving. Ja. Man kan se, at det er en stuntmand, og man kan se, at han lander der, og jeg sidder og involverer mig meget mere på grund af det. Det er så fedt. Han timer, ja, det er meget imponerende. Han lander oven på en elevator, som er i bevægelse, og han timer at lande oven på en... Hvis den elevator lige havde været lidt for højt oppe, så havde han ikke haft noget at lande på. Nej. Det er for sindssygt. Men det er for langt nede. Den kører jo. Altså, hvis elevatoren havde for langt nede, så havde han haft et meget langt fald ned. Ja, det er meget, meget imponerende. Ej, den er for sindssygt. Jeg har skrevet, okay, det er et pissefedt stunt. Derefter, hvor er der mange vagter i det store center? Ja, det er sindssygt. Det er rigtigt. Men altså, jo længere vi kommer i den her scene, jo mindre forstår jeg hende stewardess. Altså Cindy, er det ikke det, hun hedder? Jeg står ikke hendes figur. Nej, Troels, prøv lige at forklare, fordi at hun sætter sig jo efterfølgende ind i bilen igen. Mm. Ja, hun løber ud til ham og siger, jeg vil med. Ja. Hvorfor? Og inden vi forlader centret, hvilken anden film er det her center blevet brugt i? Er det... Okay. Nej. Nej. En anden Arnold-film? Ja, det er Total Recall. Nej, det er Kindergarten Cop. Senere. Nej, det er Mission Julegave. Nej, det er Terminator 2. I den famøse scene, hvor han går ind med og... Med spillecenteret og arkadehallen. Same mall. Men som senere hen i nyere tid er blevet fuldstændig ommøbleret. Man vil ikke kunne tage derhen nu og se det, at det er det sted. Men det er... Men det er det sted. Puh, ja. Det var sandt. Nå, forklar mig igen. Hvorfor sætter hun sig ind i hans bil, da de kører væk? Hun siger, Troels, hjælp mig lige her, også dig, Sideburns. Hun siger, hendes rationale er, hvad foregår der? Du kidnapper mig, og så er der en, der skal til at skyde dig, og nu sidder vi her. Har manusforfatteren tænkt, det forklarer, hvorfor hun har skiftet alliance? Der er intet, der bliver forklaret der. Nej, det er bare... Det er fordi, vi har brug for, at det ikke bare er Arnold hele filmen igennem. Han skal have en følelsesmæssig ballast. Lige præcis. Selvfølgelig skal han det, og det er jeg helt enig med. Jeg synes bare, at det er meget kluntet måde at gøre det. Ja, jeg er helt enig, fordi det giver ikke nogen mening. Nej, men selvfølgelig skal hun med. Hun er også, hun er en lukker, altså. Men hun siger det jo faktisk også selv. Altså, hun sætter sig ind i bilen og kører med Arnold, men hun siger jo også, få sekunder efter, har du tænkt dig at forklare, hvad der foregår? Nej. Og så siger han bare nej. Ja. så faktisk, hun ved jo overhovedet ikke, hvad hun går med til. Hun gør det bare. Siger hun ikke også et eller andet med, ej, hvor er jeg dum, at jeg gør det her? Og sekundet efter, så brager han ind i en lygtepæl, hvor han altså... Ingen har sikkerhedssel på. Nej, og det er en ting, og det andet er, at hun kunne have knust hovedet på det der instrumentbræt, for der er ikke nogen airbag. Nej. Intet. Og den er redigeret af filmen sådan, så bang, rammer op hæl. Er du okay? Nå, ja. Og så stiger de ud. Og de kører jo ikke bare 30 km i timen. Nej, det havde gjort nas, tror jeg. Der er altså knald på. Jamen, lige meget, det er næsten lige meget. Altså, selvfølgelig, hvis du bare triller ind i den. Med 20 km i timen, vil det stadig gøre nas. Ja. Det her, der kører de altså 160 minimum. Lige ind i en pæl. Det ser for sindssygt ud. Så kommer min yndlingsscene. Han hiver Sully ud af den væltede bil, løfter ham ud over en skrænt. Har I lagt mærke til wiren, der tydeligvis er i wire, i Sullys ben? Nej, det er for sindssygt. Ja, fordi jeg sad faktisk og havde diskussionen med min kæreste i går, vi så lidt af den sammen. Og hun var sådan lidt, gør han det for real? Men jeg vil sige sådan her, at Arnold virker decideret, altså han virker lidt presset over at stå med ham i en arm. Jeg synes, Arnold spiller perfekt i lige den her. Ja. Den her sekvens er... Fantastisk. Det er bevægelsen, hvor han løfter ham ud over skrænten, at den er virkelig tydelig. Jamen det kan også være, hvis han kommer til at tabe op, den er der, men jeg føler... Jamen selvfølgelig er den der sikkerhedsmæssige hensyn. Jeg føler virkelig, at han løfter ham selv. Det kan også godt være, at der er en wire, jeg ved det ikke. Nej, men der er en wire. Der er ingen tvivl, fordi hvis han taber ham, og han lander på hovedet, så nærmest vil det være noget rod. Men det er ligegyldigt hvad, fordi han er meget højere end ham. Så det vil, der vil komme noget galt ud af det, men der er 100% wire. Jeg har bare en idé om, at Arnold, han har jo fandme bænkpresset noget, der vejer fem gange den her lille mands størrelse. Jeg tror også, at han gør det i virkeligheden. Hey, prøv at høre her, det er ikke for at pisse på jeres fucking kæreste, at han ikke kan gøre det. Jeg siger bare, der er en wire, og den er tydelig. Yeah. Og så siger han verdens bedste replik. Må jeg sige det? Yes.
Remember when I said I was gonna kill you last? Yes, yes, Matrix, you did. I lied. den scene, jeg kan se den scene igen og igen. Det er altid et af højdepunkterne i den her film. Og han er altid stone cold i øjnene. Der er aldrig en snært af følelse af noget. Det er bare, I lied. Remember, Sally, when I promised to kill you last? That's right, Matrix, you did. I lied. Altså, den her scene alene er noget, der kan gøre, at jeg kan tage den ned fra min hylde og poppe den i afspilleren, bare for, at jeg ved, at jeg når til det her punkt i filmen, der er jeg helt på. Fuldstændig. Jeg elsker den her film. Jamen, det gør jeg også, og den scene, den er Commando for mig. Det er lige præcis det point of no return, det er midterpunktet, det er derfor, at man skal se den. Der er bare noget, der undrer mig efterfølgende, fordi hvad er det, hun hedder? Cindy? Cindy, ja. Hun siger efterfølgende, what did you do with Sully? Hvorfor er hun på fornavn med ham? Hvorfra ved hun, hvad han hedder? Har han ikke tidligere, da han prøvede at mærke på hende og lige score? Han sagde, hey, I'm Sully, I'll be your rapist. Jeg synes faktisk ikke, han siger sit navn til hende. Det er virkelig mærkeligt. Det er virkelig underligt. Men glimrende comeback, eller glimrende svar, I let him go. Fik også en god one-liner. Jo, men alle one-liners fungerer den. Der er jo ikke en dårlig, der er jo ikke en one-liner i den her, hvor du siger, ej, det var ikke så god. Jo, og den kommer vi til, når der er slåskamp inde på hotelværelset. Okay, Arnold forklarer plottet igen til hende kvinden. Men de ankommer, ja, de ankommer til... They will kill her, siger han. You will kill her. Ja. Altså han igen, når vi ser nu, 40 minutter inde i filmen, skulle have glemt, at hans datter var kidnappet, så er det meget godt, at Arnold lige forklarer en gang til, hvad der vil ske, hvis de ikke gør noget ved det. Som om jeg var så dum, at jeg ikke fattede det. Og datteren bliver låst ind i et rum lige scenen efter, så vi også lige får understreget de onde. Og hun laver den klassiske Alyssa Milano der. Hun bliver låst ind i et helt tomt rum, og hun sætter sig ned, og så begynder hun at holde sig på armene, som om der er koldt derinde. Ja. Det er det klassiske gidselting. Og hun er på en tropisk ø. Ja. I doubt it. I highly doubt it. Dårlige dommerne. Dårlige dommerne. Der er 8 timer tilbage på uret. men uret er stoppet med at sige bip på det tidspunkt. Ja. Og nu kommer vi til motelværelset. Jakob, vil du måske kaste over scenen? De ankommer der. De har fundet ud af, hvor Sully skal møde Cook, så de går ind på hotelværelset. Ja, Cook, den store kronravede sorte mand. Mm-hmm. Fra Predator. Fra Predator, ja. Er det ikke ham, der har den famøse, if it bleeds, we can kill it? Nej, det er Jesse... Er det Jesse Ventura? Ja. David. Han siger... Hvad siger han? Han siger et eller andet. Han har en fremragende plik. Det er ham, der i Predator skærer sig selv med barberbladet. Ja, han så med barberbladet der, blev ved med at... Og så... Da han ser den. Men han kommer ind på hotelværelset. Det er så mange gode film. Og Arnold har fået det til at se ud, som om, at Cindy lige har bollet med Sully. Yes. Og så begynder de ellers at slås, og så kommer der den her replikudveksling, hvor Arnold siger til ham, I eat green berets for breakfast, and right now I'm very hungry. Og han så siger det Cindy... Så you scared, motherfucker? Well, you should be, because the green berets gonna kick your big ass. I eat green berets for breakfast. And right now, I'm very hungry. I can't believe this macho bullshit. Det er bedste replik i hele filmen. Can't believe this macho bullshit. Men hun siger også, these guys eat too much red meat. Og der har jeg skrevet den replik, forstår jeg ikke? Jamen, det er fordi, der er for meget testosteron. De har mange bøffer på overarmene og sådan noget. Slap nu af, mand. Jamen, det kommer da ikke af rødt kød. Det er en joke. Det kommer da være en varieret sund kost. Proteiner. Og så vidt jeg har forstået, nej. Spørg Arnold, han vil sige, you need proteins. Proteins to uphold a natural body. You need proteins. Jacob, jeg sætter jer et kryds, fordi det er din første Arnold-parodi. Eller hvad nummer er det? Jeg har et par stykker. Okay. Jeg har Pumping Iron herovre på DVD, ikke? Lund den med hjem, så ved du, hvad man opbygger muskelmasse. You know, when I go to work out down in the gym, it's like, it's like I'm coming. You know, it's like I'm coming all the time. You know, I'm pumping and I'm coming. Det er It's such a great feeling. Fantastisk film. Den slåskamp, den kunne jeg godt lide. Ja. Det synes jeg var fed. Lidt irriterende klippet. Jeg synes, at instruktøren har klippet for mange gange i den scene. Jeg kan godt lide lange one takes. Og der bliver klippet en tand for mange gange. Jakob, hvorfor er der en dør i den ene anden rum, som leder ind til nogle andre spærre? Fordi vi skal se nogle patter, okay? Hvorfor ødelægger de ikke væggen ind til det andet rum? Fordi det vil være så skulle de betale collateral. Jeg vil lige sige, at der er tit i de moteller, jeg har været på, en dør ind til det tilstødende lokale. Og den kan man, altså den er der faktisk på moteller i USA. Hvorfor? Aner det simpelthen ikke. Da jeg var på hotel i Las Vegas, var der en til nabolokalet. Du må ikke spørge mig, hvorfor. Det er mærkeligt. Måske det er en brandfare, jeg aner ikke, hvorfor. Eller så kan man leje to rum, som man kan slå sammen. Slå dem sammen, ja. Pas. Man er en stor familie. Eller... Ja. Jeg ved, det virker bare mærkeligt. De har en slåskamp, og de slås i et stykke tid, hvor naboværelset så ikke... Registrerer noget, ja.
Så de brager igennem en dør lige ind til nogen, som... Men prøv at høre, hvis jeg lå og knaldede en, der havde så flotte bryster som hende der, så ville jeg også ignorere, om 3. verdenskrig var startet inde ved siden af. Og ham fyren er jo heller ikke en looker selv. Nej, så han skal ikke. Bare sagt, well, fuck this shit, jeg fortæller bare. Jeg knalder bare igennem. Ja. Ah, hvorfor nu? Så dårlig timing. Lige præcis. Jeg synes, det eneste problem, jeg vil give jer ret i, det er en ret fed slåskamp. Det eneste problem er, at John Matrix er lidt for overlegen. Jeg vil gerne have haft, at der, han var lidt mere på røven nogle gange i den her film. Det er også film. Fordi, vi kan godt lide ham, den sorte mand der. Ikke? Han er, altså, jeg synes, han er sindssygt fed. Han er bare så creepy. Og han er stor. Jamen, han ser altid bare mega ond ud. Altså, det kan virkelig godt lide ham. Overvej, hvor høj han er i forhold til andre. Ja, altså. Jeg sad og snakkede i bilen på vej over, der sad og snakkede med Christoffer om, at det er første gang, jeg har set et skud af Arnold, hvor man reelt set kan se, hvor høj han er. Ja. Fordi de har lavet... Ja, det var lille Arnold lærer. Jeg var lille Arnold lærer, fordi de lavede sådan en lige brystkassehøjde til ham, Cook der. Og der kan man se, at Arnold står og glor op på ham, at han er en lille lort. Men til gengæld, hvordan er det, Cook han dør? Han bliver slået, som om han blev skudt med en shotgun. Ja. Så flyver han... Og så fordi døren er splintret, så bliver han spidet på døren. Ja, der er et bord, tror, et bord. Eller sådan noget. Men det jeg tror, det er... Den DVD, jeg har, og den version, I så også har set, kan jeg forstå, I så den på Blockbuster, ja. At den er censureret. For der findes en version, som er mere en blodig version af altså, Commando. Altså her ser man, det står ud af maven på ham. Jamen, men du ser ham ikke. Det er lige før, der er et jump cut fra Arnold til Arnold igen. Altså man ser Arnolds ansigt, og så over til Arnolds ansigt igen. Der mangler noget ind imellem der. Ja. Og det gør der også senere i en scene, jeg skal nok komme tilbage til det, hvor jeg ved, der også mangler en scene på den version, jeg har, og som I også har set så... Det var sagens. Men det kan vi tage, det kan også være i... Jeg forstår ikke, hvorfor, når man ser en afhugget arm tydeligt senere. Ja, og det er virkelig, altså, den front er virkelig and grafisk. Center. Men det er det, jeg snakker om. Armen, der blev hugget af ved skuret, den er ikke med på min DVD. What? Ej, det var den i Blockbuster-versionen. Ja, det kan jeg love der, dig for. Der ser man, at han tager fat i den, og så tager man machetten, og så hugger han den af, og så står der bare blod. Og jeg kan huske, det gjorde meget indtryk på mig, da jeg var lille. Jeg synes, det var så klamt. Og det er den scene, jeg snakker om, at jeg så som barn, men som ikke er på den DVD, jeg ejer. Det var sadens. Men det er det, jeg snakker om. Der findes flere versioner af den her, så jeg tror, at der mangler noget også i den her motel-scene. Det var tarvligt. Men det skal ikke kunne være sikker på. Nå, okay, men de finder, at han får slået det eneste vidne, de har til at, ligesom at kunne finde sin datter ihjel. Og de begynder så at undersøge hans bil. Og så nu kommer der, hvor filmen... Altså, hvis det ikke har været en Arnold film, så har den kørt fuldstændig af sporet for mig. Fordi de finder så en kvittering ind i hans bil til noget flybrændstof. Ja. Og Cindy, som er ved at lære at flyve fly, det viser sig, at hun ved alt! Ja. Og flybrændstof. Ja, det gør. Nå, jamen, det er type 4C-brændstof. Det er nemlig lige præcis til sådan en fly, der kan lande fra vandet. Der bliver vandet, lidt tødt i plottet. Den suspension of disbelief denied. Jeg kan tro på, at Arnold kan bære den der... Hvorfor ved Arnold det ikke? Det forstår jeg heller ikke. Hvorfor skal det ligges i hendes mund, og hvorfor skal det komme ud af ingenting? Fordi der var så fuldstændig ligegyldig, Jacob. Så havde hun været decideret ubrugelig. Det er fordi, at vi skal have en eller anden måde, der gør hende til værdi i det her samarbejde. Men det er bare sådan, og så lige brændstof. Men Arnold skal jo have nogen at snakke til, fordi på forestil, at han går ud, finder en kvittering og kigger på den, og han havde ikke havde nogen at sige det til. Altså lad os lege, at han vidste det. Hvis det var viden, han havde, så havde han ikke nogen at sige det til. Det er ligesom Wilson i Castaway. Man skal have nogen at snakke til, for ellers så er der bare stille i filmen, så forstår man ikke, hvad hovedpersonerne tænker. Nej. Så hun skal være der. Jamen, det er rigtigt. That's why. Men jeg synes, det er så mærkeligt, at hun siger det der. Og det virker bare ikke særlig troværdigt, fordi hun har virkelig mange detaljer om det. Hun ved også lige præcis, hvad hangar det kommer fra. Ja. Og så inden der, hvor de så sniger sig ind og går op, ikke, så kommer hun over. Han står og kigger på et kort. Kommer over. Her der er et billede af et fly. Her er et fotografi af et fly. Og det tror passer til brændstoffet. Tror du ikke, de fløj det? Seriøst, hvis nogen prøvede at finde ud af, hvor jeg havde gemt mig, og de kom ind i min lejlighed, og der lå et foto af en kængurustylte, hvor jeg så hoppede afsted på den, var det så mit transportmøde, bare fordi der lå et billede af det? Utvivlsomt, Ty Burns. Lægger I mærke til, hvem der spiller vagt nummer 43 inde på det der flysted? Bobby Sixkiller fra Harley-strømmeren. Han vender sig om. Kan I ikke huske Bobby Sixkiller? Kan I ikke huske Harley-strømmeren? Altså ham der indianertypen? Ja, det er ham, der vender sig om, og så har han en cameo, hvor han lige kigger sådan på Arnold, og så bliver han slået og sparket ind i et skab. Det lyder slet ikke. Okay, I kan ikke huske Harley-strømmeren. Jo, jamen, jeg ved ikke, hvem det er, du snakker om nu. Jeg kan ikke huske ham. He was a cop and good at his job, but he committed the ultimate sin and testified against other cops gone bad. Cops that tried to kill him, but got the woman he loved instead. Framed for murder, now he prowls the Badlands, an outlaw hunting outlaws, a bounty hunter, a renegade. Bobby Sixkiller, han var en lige så væsentlig del af Harley-strømmeren, vil jeg sige. Men prøv at høre, spiller han ikke en Native American, men han er original fra Hawaii, ikke? Jo, lige præcis. Det er derfor, han er med i Forgetting Sarah Marshall. Men jeg hader
Jeg hader. Kan I huske flashback-afsnittet i Harley-strømmer, hvor man finder ud af, hvad hans forfædre hedder? Bobby Two Killer. Det er fordi, han kun har dræbt to på det tidspunkt. Kan vi komme til verdens bedste gear-up-scene nu? Nej. Stop. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvor kommer alle de våben fra ind i den hangar? Det er på amerikansk jord. Det er, han sniger sig ind i hangar, og der er seriøst, de kunne starte et 3. verdenskrig med de kanoner. Men det er jo de bad guys, de har jo forbindelser. Hvad skal de bruge dem alle sammen til? Hvorfor er de der? Til at overtage det der land der. Ja, Belverde, der, som ligger 11 timer væk. Hvad fanden laver de så i fucking USA med alle de våben? Belverde, det lyder som en by i Sønderjylland. Ja, det lyder forfærdeligt. Har de seriøst tænkt sig at lancere en invading force fra USA? Ind i Belverde. Tydeligvis. Jamen tydeligvis er det nogen, det der er ikke nogen logik i det. Der er ikke nogen logik i det. Men det er deres plan. Ja. Der er tanks og sådan noget, så skal de flyve alt det shit fra USA 11 timer væk. Men hvad for noget materiel? De har jo ikke nogen kæmpe flyver til at flyve. De har kun det der tåbelige fly der. Den tror jeg ikke på. Der er skrevet, de skal skaffe våben. Han sætter sig ind i en fucking grusgravemaskine og bryder væggen ned og fortæl mig lige, hvorfor er der ikke alarm i den her butik? Jamen det er der jo så også. Silent alarm. Den er bare silent alarm. Der kommer jo politi. Tror du ikke bare, det er fordi, at de hører, at der er nogen, der har kørt ind? Ja, det kan også godt være. Jeg tog det som sådan et, enten så er der nogen, der har ringet, eller så er der silent alarm. For jeg tænkte også, da de kørte ind i en, ingen alarm i en virkelig veludrustet våbenbutik. Ja. Altså ikke bare en, der har et godt sådan udvalg. Den her, den har alt. Den har fucking raket. Da han går og fylder ting ned i en indkøbskurve, læg mærke til de ting, han tager, hvor han tager dem fra. Læg mærke til bare for eksempel svømmefødderne. Mm. Han hæver svømmefødder ned fra en hylde, hvor der ikke ligger noget nær svømmefødder. Der ligger kun det ene par svømmefødder, og de er lige i hans størrelse. Hups, ned i. Så ligger der nede sådan en jeg tror, det er sådan en ildflaske. Men der resten af hylden er fyldt ud med alle mulige andre kasser og alt muligt lort. Fedt. Det er sådan, det er meget sådan lidt, du skal tage det der, Arnold, så skal du tage det der, og så skal du tage det der. Det giver god mening. Men altså, så vi ligger lige til. Men uden tvivl, det har også været en butik, hvor han ved, at han kan få det, han skal bruge, fordi det kan umuligt være alle våbenbutikker i USA, som har så godt et udvalg. Og så et hemmeligt rum bagved, det er derfor, jeg tænker, at der ryger et B-plot ud om, at det der, det er sådan en butik, de skal bruge i nødstilfælde. Det tænker jeg. Men må jeg lige sige en ting med den der gear up scene og den der, er det ikke bare en hver teenage-drengs våde fantasi? Jo. Fuck, mand. Hvor ønskede jeg bare, da jeg var lille, jeg havde sådan en forretning til rådighed. Ej, men prøv nu at høre. Den butik og de ting, han tager, det er jo for sindssygt. Shit, altså, var det sejt. Og han tager så ikke bare sådan, du ved, et maskingevær til hver hånd og sådan. Altså, han tager jo alt, hvad han kan bære, og det er Mr. Olympic, vi snakker om. Ja, ja. Altså, han tager men jeg elsker, at det er de der små sådan, montager, der det kommer med. Men du ved, bare et skud af nogle granater, så kommer hans hånd ind, lige tager tre af dem. Altså, ja. det er bare fedt. Altså, ja. Det gør man ikke mere. Nej. Det er bare fedt. Men det er nok også, fordi den her film har været med til at gøre det cheesy. Altså, når man refererer til, at Arnold er cheesy og dårlig skuespiller og sådan noget, så tror jeg, det er, fordi folk har et billede af, at det er sådan her Arnold. Men det er jo kvalitet. Jeg forstår ikke, hvorfor synes folk, det er cheesy. Ja. Jeg synes, det er en kvalitet. Apropos, jeg glæder mig til den nye Maggie. Den trailer, der er dukket op, ser overraskende god ud. Ja. Og ved du hvad, jeg tør ikke lægge hovedet på blokken allerede, men det ser ud til, at der er antydning af, at Arnold spiller godt i det. Ja. De første anmeldelser ud fra Sundance, eller hvor fanden det er, den kom fra, sagde, Arnold is fantastic. Ja. Altså, bortset fra i traileren, der trak de en ret langt ind, til du lod ham faktisk sige noget. Det, ja. Jeg ved ikke, om det er sådan et godt tegn. Om det er et greb, eller måske med vilje, ja. Det skal jeg heller ikke kunne sige. Jeg ved, hvad filmen ender med, dreng. Jamen, jeg vil han råber op mod himlen og råber, Maggie! Jeg sætter endnu en streg, Troels. Og så skal jeg lige huske at sige, at det er den der film, jeg venter til med Arnold. Den der Terminator Genesis, den kan rende mig i røven. Den trailer så fucking slummet ud. Jeg var heller ikke overbevist af trailer, men jeg skal stadig se den. Ja, selvfølgelig skal jeg det, men jeg skulle også se, om de selv lavede en ny Alien vs. Predator-film. Skal vi ikke lige vende tilbage til den her? Ja, okay, så han har stjålet en masse ting. Politiet kommer. Jeg har lige en ting, undskyld, det var i forlængelse af det, du sagde før. Hvor meget af humoren i den her film er intentionelt? Jeg tror det hele er. Ja. Det tror jeg. Okay. Jeg tror, den er lavet med glimt i øjet. Jeg sidder og griner af, hvor cheesy det er, at han stjæler ting i butikken. Ja. Altså, fordi det er så cheesy, at han, du ved, tre granater, stor maskingevær. Fire rørs raketkaster. Men vi levede i 85 på det tidspunkt. Det var sådan noget postmoderne ironi, var ikke så fremelsket på det her tidspunkt. Og ud for at dømme, hvad ham instruktøren har lavet efterfølgende, så tror jeg altså ikke, at han har været... Det, han er ikke skarp nok til, det har været en satire på genren, nej, tror jeg. Nej, det tror jeg ikke. Men jeg ved et sted... Jeg har ikke min kilde på det, men jeg ved, at jeg har læst et sted på internettet, at den var lavet som en komedie. Altså, det var en... Men du er sikker på, at det ikke er et tilfælde af Tommy Wiseau, ikke, der er ude efter at sige... Det er også det, at vi er ude i sådan noget, The Room, at når man ser tilbage, så er det en haha, den er... Ja. Jeg føler, når jeg ser den, at den mener det. Okay. At den er seriøs. Jeg synes også, at Arnold, han spiller den med det glimt i øjet. Jeg synes bare engang, jeg har læst, at det her, det var en parodi, og det kan jeg ikke forstå. Ej.
Det tror jeg altså ikke, det er. Nej, det tror jeg sgu heller ikke. Den køber jeg ikke. Nå, men kan vi lige snakke om, at Cindys plan er verdens dårligste plan? Ja, hun kunne have dræbt ham 7 gange. Fuldstændig. Han bliver kørt væk i salatfadet, og så følger hun efter ham. Og så igen 2 politibetjente, der prøver at få noget pøds. Ja, det tænker jeg igen. Hvorfor Holy er den ting nødvendig? Holy fuck. Er det bare, fordi vi skal synes, de er nogle narrøv? Ja, så vi ikke har ondt af, at hun lige eksploderer dem fuldstændig. Og hvad blev der af de der? Der var sådan noget 8 politibiler og salatfadet lige før. Nu er der bare salatfadet. Jamen, de er ved at undersøge crime scene. Nå. Ja, fordi at der skal man bruge salatfad. Det er så dumt. Jamen, det er en god pointe, men det er verdens dummeste plan, og hun eksekverer den så dårligt. Så spørger han bagefter, hvordan har du lært at bruge det der raketudstyr? I read the manual, men alligevel så skød du den bagud først. Hun skød den første raket, hun skød afsted, ryger bagud. Men hun har... How did you learn that? She didn't! Nej, det gjorde hun. She didn't! Ja. Hun er faktisk lige smadret. Der, højst sandsynligt, hun ramte en butik, tror jeg, der er bagved, ikke? Men der er nok også, altså udover erhverv i studietagen, er der jo måske beboelse i etagerne opover. Not cool. De not burde cool lave sådan et Austin Powers flash forward til, hvad der skete dagen efter, når de skulle møde på arbejde. Der er altså også rimelig stor forskel på, hvor meget skade den der raket giver ind i den by, i forhold til, hvor meget den giver senere, når Arnold skyder en dør op med den. Men det er sådan noget helt andet. Ja, det er rigtigt. Apropos sådan Austin Powers, hvor The Henchman, hvor man faktisk ser, at det går ud over reelle mennesker, der bliver skudt. Og det vil jeg gerne se lavet til den her film. Ja, men så skulle du så se 150 små scener, som skulle forklare, hvad der skete med hver enkelt af de mennesker, som han overfalder og dræber i den her film. Bill Paxton skal vi lige have med. Han sidder og monitorerer dem. Han sidder og snakker med dem i flyveren. Mm. Bill fucking Paxton. Han er meget ung der. Det er så sindssygt. Jeg elsker Bill Paxton, så jeg er nødt til at bare sige hans navn. Han er altid med. Ja. Men det er relativt tidligt i sin karriere, han begynder at spille. Det har været før her. Aliens, ikke? Jo, det må fordi det være. Aliens er for året efter, eller et par år efter. Ja. Så det er faktisk vildt nok, så lille rolle, han har. Er det mig, der husker galt af Aliens for 89? Nej, det må være 87, ikke? Ja, det tænker jeg også 87, uden at være helt sikker. Jeg tror, det er 87. Udover det, vi klipper til Bill Paxton, der lige har en hurtig samtale med dem. De forsvinder under radaren, som hun igen ved utrolig meget om, hvordan man gør. Ja. Jeg skal bare holde mig tæt på bølgerne. Ja. Det er noget, de har lært, åbenbart. Jesus Christ. Men så krydsklipper de direkte over til en henchman, en ond henchman, der står og siger til Ben. Ja. Står og siger, det kommer ud af ingenting. Ja, du må gerne sige det. Slitting a girl's throat is like a hot knife through butter. Og så siger Bennett, shut the fuck up. Og så sad jeg og tænkte op i hovedet, thank you. Ja. Hvorfor? Altså... Det er meget, det er ligesom om, at meningsforfatteren godt ved, hvornår han går over grænsen. Ikke? Det er det samme med den der Girl George, Boy George joke, hvor der så med det samme bliver sagt, det er en gammel joke. Og det samme her, når der er en, der siger noget, som bare er så meget over stregen, så er der en, der siger, hey, hold lige din kæft. Men er det seriøst bare sådan nogle samtaler, vi drifter ind og ud af, som de har det der sted? Det tror jeg. Men altså, er det sådan en etablering af, det er, altså, det er nogle farlige mennesker, det her, they don't give a fuck. Men det er det jo ikke, fordi Bennett, han latterliggør dem jo bagefter, og siger, at de er nogle tøsedrenge helt bundet. Det er rigtigt. Me and John Matrix, we can kill all you guys. Det er så mærkeligt. Men han har sådan en mærkelig bryster, som er, han er bare meget sej end alle de andre. Ja. Og, altså, i virkeligheden, så ham der Velasquez, eller hvad fanden han hedder, siger jo meget rigtigt, you're fucking afraid, Bennett. Ja. Yeah. Ja. Og her, der synes jeg for alvor, man kan se, at Bennett er lidt tyk. Han vender lige siden til. Og ja. Han er ikke tyk, men nej, han har bare en lille dunk. En god dunk. Arnold og Cindy lander. John Matrix og Cindy lander i vandet. Ja. Hvorefter Arnold føler det nødvendigt at strippe ned til sin små trusser for at sætte sig i en båd og så ro ind på land. Hvorfor skulle du have tøjet af, din kæmpe idiot? Det er så fedt, altså. Det ved vi jo alle sammen godt, hvorfor han skulle have tøjet af. Men jeg venter bare på, at han vender sig og kigger ind i kameraet og siger, look at my biceps, motherfucker. Men det eneste, jeg tænker på det her tidspunkt, det er, for det første, hendes støtte er sådan der, ikke? Yep. Det kan godt være, at det lyder dumt. Jeg ved ikke så meget om studesser, men jeg vil våge at påstå, at det er de færreste studesser, som har jobbet som studesse, for ved siden af også at lære at skulle blive pilot. Ja. Altså, de fleste studesser kan ikke flyve et fly. Nej, de fleste studesser er heller ikke inde i branchen med et håb om at blive pilot en skønne dag. Det er ikke sådan, det fungerer. Og det er ikke sådan på, lige on the sideline, at de er i gang med at prøve at blive piloter. It's just not happening. Må jeg lige sige noget med hensyn til, hvor ikonisk den her er, når det kommer til overdrevet 80'er action med uendelige ammunitioner og ultravold og sådan noget i glimt, ikke? Så det er faktisk vildt, at alt det her er holdt til tredje akt, hvor jeg faktisk læser det lidt som om, at det er lige før, det er et skift i tonen på en eller anden måde, fordi den bliver så overdrevet voldelig. Ja, han har været sådan rimelig pacifistisk med at tæve vagterne. Du må ikke hoppe hen over den endnu, altså her, den mest ikoniske montage af dem alle sammen. Oh, ja. Yeah. Op med vesten, på med granaterne, ladegeværet. Jamen, jeg sidder helt, og det bliver svidt over fedt der. En hver Arnie-fan flyver jo op af sofaen på det tidspunkt og råber. Det er fantastisk, altså. Dem, der ikke bedre Arnold. Og den er perfekt der klippet. Man ser lige præcis nok af hver ting, så man ved, okay, he's fucking ready. Ja.
Nu er han klar. Hvis det lyder som om, at jeg virkelig sutter pik på den her film, så er det fordi, jeg gør. Straight up. Det var en tidsko. Nå ja. Men lad os lige prøve at blande det. Prøv at lave Arnold-lyde, mens jeg laver det her. Så Arnold, han kravler op til den her lille... Jesus. Og sådan lyder det jo. Sådan lyder det. Har I nogensinde hørt om den der historie fra sættet ude på Stop or My Mom Will Shoot? Det er så godt nok en Stallone-film. Nej. Men der er en legendarisk historie om, og det er sådan en, der rygtes i Hollywood, at alle på sættet sad og grinte ude ved lydmanden, fordi han havde skruet op for mikrofonen, og Stallone havde stadig sin microport på, og havde hed sin personlige assistent ind i traileren, og så kan man jo høre ham sige, stroke the shaft, yeah, cradle the balls, yeah, yeah, og det er det, Jack Black, han laver en parodi på i Tropic Thunder, ved at lave sin replik der. Ja, det er en reference til det. Okay. Har jeg aldrig hørt den historie? Nej, aldrig. Stroke the shaft, oh, cradle the balls. Oh, det er sjovt. Og alle sad og grinede af det ude foran hans trailer. Nej. Det er sjovt, man. Dårligt, Amone. Kan vi komme tilbage til det? Ja, undskyld. Arnold sniger sig op til de her huse og planter bomber rundt omkring husene. Claymores, for at være helt præcis. Åh, Jeppe kommer efter dig. Nej, det er Claymores. Åh, okay. Og så, så er der lige pludselig en, der lige overrasker ham og siger, hey, hvad er du gang i? Og så kommer lige noget håndgemæng. Så springer de her bomber, og det har jeg altid undret mig over. Han placerer dem ved siden af husene, men husene springer indefra og ud. Altså men, husene men eksploderer, jo, som om at bomben var placeret ind i midten. Det er jo fordi husene er lavet af, hvad hedder det, rent termit. Okay. Kan det så også forklare, hvorfor at vagtårnet, udkigstårnet springer oppe i udkigstårnet? Det er fordi de her eksplosioner, ikke? 10 meter op i luften. Nej, det er fordi, at altså, ham, der er vagtårnet, han har ekstremt meget sprængstof derop, og så varmen fra de her to eksplosioner og trykket fremme, de får dem til at gå af. Har du aldrig læst en bog, Sideburns? Har du, det har du lyden derovre? Hold, jeg har lige kivet den her op. Tak for det, Troels. Det, jeg har ikke nogen forklaring, men okay. Det ser brandfedt ud. De kunne godt lige have sat nogle lidt mere sådan ikke rigide dukker ude foran husene, der eksploderer, fordi man kan bare se, at de står... Ej, men jeg troede, det er fordi, at det er træningsdukker. Jeg tænker, det er ikke meningen, at det er dem, vi skal tænke af mændene, men det må det jo være. Ja, ja. Altså, det er bare dukker, der står helt statiske og blæser i eksplosionen. De har lige præcis ikke klippet hurtigt nok til, at man tænker, nå, det er også fordi... Nej. At alle de andre, der er sådan rigtige mennesker, hvor man ser, at de bliver udsat for en eksplosion, der kaster de sig. De her, de står bare dyne lige og vipper. Og de klipper til dem sekundet efter, man ser folk kaste sig. Det er så dumt. Ja, det, og lige det præcis godt. Her, en time og 13 minutter inden, så tænker jeg, nu får jeg nok af James Horner soundtrack. Og det bliver bare jeg har stadig ikke hørt. Og det bliver... Hvor er det sindssygt? Hvordan kan du ikke have hørt det? Det er seriøst. Jeg aner ikke, hvad det snakker om. Alle de scener, vi har snakket igennem fra første sekund af filmen til nu, har den samme musik kørt uafbrudt. Jeg kan slet ikke huske, der var det noget musik. Det er kun lige, måske man får lige en pause på filmen. Måske lige der, hvor hun skyder med bazookaen efter de der betjente, der har lagt på hende. Det er lige der. Der er lige lidt stille. Ellers så kører den bare igen og igen igen. Jeg tror ikke på jer. Der er ikke noget musik i den film. Du har haft travlt med at slutte pik på den her film. Det har ikke hørt noget. Åh, for helvede. Okay, hvor mange dør i den her scene? Nej, har du talt? Nej, jeg har sgu ikke talt. Altså, der var en på YouTube, som rent faktisk talte op, og det er bare den der eksplosionsscene nærmest, der er det 168 eller sådan noget. Det er fuldstændig vanvittigt. Men jeg tror også, det runder 100. Altså hele den her slutscene, der, jamen, den er, mit bud var 150. Men det var bare i eksplosionsscenen, fordi at, så jeg vil lige hurtigt sige, hvis nu ikke at datteren havde været så ressourcefuld, som hun var, så ville hun være død på det her tidspunkt, fordi han kommer jo for sent. Altså, hvad hedder han? Ja. Bennett går ind for at skære halsen op på hende, men hun var så heldig at lige kunne slippe væk. Like ikke? Butter. Men ja. Men, er du ret i, Troels? Hans opgave er jo egentlig fejlet. Så da til sidste film, da General Kirby siger, we're gonna reinvent your, eller hvad fanden, remake your group if you wanna lead it. Not a chance. Et eller andet, ikke? Altså, de skulle have hyret ligesom Ulano. Ja, han har ikke gjort sit arbejde godt nok. Til igen, endnu en film, ligesom med Farlig Venskab, hvor at vores lille pige bliver super lækker med alderen. Det er jeg har altid været lidt irriteret over hendes udseende. Hun har ikke været min type. Ja, yeah, sorry. Nu er der fucking fight, Troels. Så fandme. Nu er der fucking fight. Sorry. Fight on. Men nu kommer vi jo til, hvor at, som jeg kan huske, jeg er med min fætter, som jeg lige har været til barndåb hos. Spillede Rammstein coverbandet? Nej. Det var til en polterarm. Nå, men prøv at høre.
Det eneste, vi lavede, da vi var de her 10-12 år, det var at snakke om den her scene, hvor at han har fået fat i en M60'er. Står med det i en arm, ammunitionsbæltet i den anden, i den anden hånd, og så står han og klipper hæk. Klipper rosenbusk med den. Ja. My mind was blown a thousand times over den scene. Er der lidt first blood ude på båden der? Jo, det er der lidt. Jo, lige præcis. Så må jeg gerne lige sige noget med hensyn til det. Jeppe, nu skal du høre efter. Det her, det mener jeg ikke, man kan. Og nu må du rette mig, hvis jeg tager fejl. Men det her, det er det, jeg har set, man ikke kan. Jeg tog fejl af det der tidligere med bolchesprøjteren, eller hvad fanden du kaldte den, Troels. Det kan du garanteret godt stå og skyde med i hoftehøjde. Det kan du ikke med en M60. Det ved jeg for effekt. Det må fandme være anstrengende i hvert fald at stå med. Fordi den... I den der dokumentar tog de så højde for, at det var Mr. Olympic, som gjorde det. Nej, det er selvfølgelig rigtigt nok. Hercules. Mr. Universe. Lige præcis. Men altså, prøv at... Nu siger jeg lige noget hurtigt. Han har jo gjort det. Reelt set, han har jo gjort det. Han står jo med det og skyder. Det kan godt være, du kan nok ikke ramme en skid med det. Men han gør det jo. Nu vil jeg gerne lige citere Ask fra det afsnit, vi refererer til her. Hold kæft, hvor er det kedelige gevær-snak. Ja, ja. I burde lave jeres egen podcast. Men, hold kæft, hvor er det kedeligt. Men der sker ikke rigtig noget andet i den her scene, end at der bliver skudt, og der bliver skudt, og der bliver skudt. Ja. Min kæreste lå og tog en lur på det tidspunkt, hun sagde... Nej! Ja, det er filmens klimaks, for fanden. Og det sagde hun, det larmer godt nok meget, det der. Det var sådan en hensyn til, vil du lige skrue lidt ned? Fordi der, det gjorde du forhåbentlig ikke, vel? Nobody brings sideburns down. Jeg tog den op på 25 på fjernsynet, bare ordentligt op. Fordi, prøv at de skyder jo i... Jeg synes, det er fantastisk. Han får skudt ham der gerne vil være diktator. Han får sprunget ned fra et tag. Hvad med skuret? Nå ja. Oh ja, yeah, fucking hell, Vi skal snakke om skuret, mand. Han bliver fanget ind i en skur. Han bliver ramt af noget shrapnel i skuldrene. Ja. Eller noget. Så han kravler ind i skuret. Et haveskur, som står der sjovt nok lige midt i det hele. Og så omringer skurkene og bare begynder at plukke det her skur i stykker. Og så går han ind, så han lagt sig op i taget, eller hvad? Men skal jeg lige starte med at sige, hvad jeg ser på min DVD-udgave der? Jeg ser, at øjnene kigger op på sådan nogle runde... Roterklinger, Ja, til at sætte på en... Og så ser man ligesom, Arnold, han får en plan. Så skyder de hele det her skur, han svinger ned op for taget, fordi han havde gemt sig. Så kaster han det her, de her runde nogle, og så skærer det toppen af hovedet af en mand, og rammer en anden i brystet. Klip til, at han er videre ude og skyde, og... Holy shit! Nej! Han økser en fyr. Han kaster en økse i hovedet eller i ryggen på en fyr. Jeg mener faktisk, han chopper ham i maven med underhånd. Han chopper ham op i maven med en økse, og så tager han en machete, han finder derinde, og lige skærer armen med en anden. Han griber en i armen, hugger den af. Du har set en skødversion af den. I knew it. Det er jo skandaløst. Det er filmens bedste scene. Lytter. Se den på Blockbuster, og så drop det der med at købe en chili DVD. Og Blockbuster, hvis I hører det her, we need some monies. Ja, det vil jeg også sige. Og Sideburns, det vil jeg næsten sige er skandaløst. Du skal have pengene tilbage for den DVD. Ja, men Troels, bak mig lige op. Det er en af filmens bedste scener. Han tager fucking rundsavsklinger og slår folk ihjel med dem. Det er det mest blad, han bruger som kastestjerner. Det var det eneste, jeg fik lov til at se. Ja, men det var også det sejeste af det, synes jeg. Fordi det der med, at han rundsavsklinger og skærer skælpen af et andet menneske, det er sgu da populæret. Han fejrer lige hans tupé, ligner det. Ja, det tager lige. Swoops! Ej, jeg elsker den scene der. Prøv, er der nogen af jer, der gider forklare mig logistikken i det sted der? Fordi hende der, Alyssa Milano, hun flygter, og lige pludselig står hun nede, hvor der er sådan en kæmpe propel og hvad der ligner en generator. Tager en eller anden art. Ja. Jeg kan ikke finde ud af, hvad fanden altså, er det sted? Vi er vildeligt dernede, hvor Freddy Krueger, han bor. Hvad er det sted? Altså, det er vel også noget, der brænder fossil brændstof, fordi der er mange ovne og sådan noget. Jeg forstår ikke, hvad er det sted? Det er sådan et Final Showdown-rum fra 80'erne. Det får man bare går hen og har det Final Showdown. Instruktøren ringer op. So, could we rent the Final Showdown-room for this Tuesday? Oh, it's booked. Oh, okay. Men det er der. Det er der, alle 80'er actionfilm skal slutte. Det er i Final Showdown Soundstation. Det er nummer 24B ude på Universal Studios. Og nu kommer den mest urkomiske, homoerotiske bossfight nogensinde. Okay. Er den der, hvor han siger, smid den der chicken shit gun. Bennett, stop screwing around and let the girl go. It's me that you want. I have only one arm. You can beat me. Come on, Bennett. Throw away that chicken shit gun. Altså, ej, det er fedt. Og så, hvorfor, altså Bennett er i forvejen dødsensret for ham. Hvorfor får han lige pludselig en idé om, I can take him? Men det gør han, fordi han ser vitterligt ud til at kunne... Han har en kæmpe reaktion lige nu. Han tænder på det. Ja, Raging hard on. Det tænker jeg også, og man kan se liderligheden og froden. Yeah, og han men bare, det, men andre taler også til den liderlighed, fordi han siger... I just want to pull a trigger, put a knife in me, and look me in the eye, and see what's going on in there when you turn it. That's what you want to do, right? The girl, go. It's between you and me. Don't deprive yourself of some pleasure. Come on, Bennett. Let's party. I can beat you.
girl? I don't need the gun, John. I can beat you. I don't need no gun! I'm gonna kill you now! Det kan Bennett godt lide. Det er ret vildt at tænke på. Han smider jo den lille pige, så vi er ikke ude i pædofili. Han kaster den lille pige. Ja, væk med dig. Jeg vil meget hellere have den store, svedige fyr. Han bruger det bare som leverage på at få en kamp med en stor, svedig muskelmand. Men det er ret vildt at prøve at tænke på, når Vernon Wells han går i seng i aften. Ikke? Så kan han tænke på, at jeg spillede med en film, hvor jeg faktisk var dårligere end Arnold. Det er ret vildt, for han spiller så sygt skød. Det er helt åndssvagt. Og jeg har lidt problemer med den bossfight. Jeg synes, den er for fjollet. Prøv at høre, jeg synes, det kan den er meget bedre klippet end den mod Cook. Den, her får man, der får man meget bedre tingene at se, og der er meget mere sådan der, hvor der er en, der flår døren af den der ovn. Det elsker jeg, fordi Bennett har et rør. Han pounder Arnold med det her rør. Okay, det lød forkert. Han slår Arnold med det her rør. Meget hårdt, ikke? Og Arnold, han skiftevis parerer, og så fjerner han den der låge og bliver slået. Så tager han noget, det igen parerer. That's amazing. Skiftevis parerer. Nogle gange så kommer den ind. Giv mig lidt med røret. Ej, nu parerer jeg igen. Lidt mere med røret. Ej, men det den. Jeg kan godt lide den. Jeg synes ikke, at den er urealistisk eller noget. Ikke andet end at Bennett på ingen måde er lige så altså stærk som Arnold. Det ligner lidt, at Arnold ville kunne slå ham 3 gange, og så var der ikke nogen kamp mere. Jamen, plus der er også sådan en tidlig computerspilslogik i det, i og med, at han rører ind i en strømboks, og så bliver han endnu stærkere. Ja, det er så mærkeligt. Altså, det er sådan, før Street Fighter-filmen blev lavet. Da han røg ind i den, så tænkte jeg, hov, er han allerede færdig nu? Jamen, det, der mangler der noget. Ja. Jeg kan huske, han får det der rør ind igennem, så hvad sker der? Og så kommer han bare ud. Ja! Det er faktisk det er meget, ligesom Street Fighter spillet jo faktisk. Ved den ene ende af banen, hvis du kommer for meget ud, så rammer man for eksempel en kasse, der står i, du ved, ude på den der runway, man kan slås på og sådan noget. Her der er det så bare sådan et elhegn, man kan ramme ude i enden af banen. Det er fantastisk. Jeg synes, det er en fed kamp. Ja, og den one-liner, der får lov til at lukke den kamp ned, den skal troes. Ja, fordi det der sker, det er, at Arnold han flår et rør ud af væggen, og så tyrer han det op, som penetrerer. Så hårdt kaster så hårdt. Han kaster så hårdt, så det penetrerer hele vejen ind igennem Bennett, og ind i dampmaskinen inde bagved. Så der begynder at stå damp ud af det. En maskine, som bare producerer damp. Som bare producerer, ligesom fabrikken, der producerer gnister, så har vi her fabrikken, der bare producerer damp. Og så kommer den legendariske one-liner, Let up some steam, Bennett. Ja, og den har skrevet historie. Og så er der ikke et øje tør. Lige præcis. Den elsker jeg. Og pigen, den lille Jenny, det er det, hun hedder, ikke? Har stået op og set det hele. Hun er blevet traumatiseret for livet, mine venner. Og hun siger bare, daddy. Og så kigger hun op, og hej, lille sviske. I love you, Jenny. Og seriøst, hun kunne have været vidne til farens død. Og hun er helt upåvirket. Nå, okay, filmen vil være slut. Ude på stranden. Ja, så render de igen ind i General Kirby. Ja. Did you leave anything for us? No, only buddies. Jeg only elsker buddies. Det. Vi er enige om, han har dræbt alt. Han er dræbt. Alle er døde. Alle er døde. Selv vagthunden er blevet skudt. Alle er døde. Lignende film ifølge Blockbuster. Alle for 2 og Man of Steel. Hvis man skulle have lyst til at fortsætte. Tak for det, Blockbuster. Fedt. Det er Blockbuster er fint med priserne som regel, men ikke så god med... Nej, ikke med lignende titler. Jeg vil ikke så meget spørge umiddelbart om tommelfingerne opad, fordi... Det går vi ud fra, den er. Udover Teenage Mutant Ninja Turtles, er det her hands down den bedste film, vi har haft med i Dårligdommerne. Ja. Men det er også, fordi vi går ud over vores danske... Ja. Det er jo lidt en special, den her. Men jeg synes, ud fra de her DVD'er, som alligevel ligger og flyder i studiet, om vi skal se, om måske der er... Hvad for nogle andre film er bedre end... Hvor placerer vi ligesom Commando i forhold til... Hvad har han lavet, som var værre? Okay. End of Days var værre. Ingen tvivl. Red Heat er værre. Red Heat er også værre. Mission Julegave er en god film, men også værre. Er pissegod film. Ja, men den er også værre. Ja. Ej, den er mega. Ej, dreng, hold nu op. Altså, Kindergarten Cop, den sidste actionhelt. Jeg bliver nødt til, og det er fordi, at jeg decideret ikke kan lide den. Der er sikkert mange, der er uenige, men sidste chance med Schwarzenegger, det er ikke... Altså, Running Man. Running Man, ja. Den er kun god, fordi han har den utrolig fede one-liner, hvor han lige har... Han har lige skåret en op fra pikken og op igennem. Og så er der en eller anden, der siger, where did he go? He had to split. Og hvad er det, Svend Ole Thorsen siger? It. Han siger, I'm just gonna go take some steroids. Altså, det er ikke fordi, jeg synes, at Running Man er en dårlig film. Den er bare en lille smule kedelig i forhold til, hvad man kan få med Arnold. Jeg synes, at Commando er en af hans bedste film. Okay, hvis vi skal snakke film, der er bedre af Arnold, så er det Predator, Terminator 1 og 2 og Total Recall.
Det tænker jeg er fint, der er bedre. Kindergarten Cop er fandme også bedre. Og Jacob, du har glemt dengang. Var han ikke vist nok med i en Batman-film fra... Batman og Robin! Batman og Robin! Batman og Robin! Oh, shit! Det der What stemme. Killed the dinosaurs? The Ice Age! Freeze. Everybody chill. Stay cool, Bird Boy. Er vi ude i, er det så det laveste punkt i hans karriere? Ja, det er det. Uden tvivl. Men jeg vil sige, den har sin, den har en vis ufrivillig komik over sig, som jeg synes er fantastisk. Altså det der er det der er ved Batman og Robin, det er at visuelt er den sindssygt underholdende. Ja. Men det er på alle måder en dårlig Batman film. Men jeg vil også sige, altså det er verdens dårligste Batman og Robin film eller Batman film, men jeg kan godt lide Arnold inden, fordi han spiller den så camp, som han er. Ja, men han er bare ikke Mr. Freeze, vel? Nej, det er han ikke, men jeg kan fandme godt lide ham i den, fordi han har de der sindssyge one-liners. Har I så set nogle af de nyere film, der hvor han for eksempel spillede sheriff i By med Johnny Knoxville? Ja, The Last Stand. Ja, med Johnny Knoxville. The Last Stand og Escape Plan er hederlige film. Escape Plan er fucking amazing. Da han begynder at snakke østrigsk igen, der er jeg solgt. Ja. Altså, jeg elsker den film. Fordi det har han aldrig gjort før, vel? Ikke rigtigt. Ikke rigtigt. Et eller andet med Arnolds karriere der, hvor han laver Junior, hvor han bliver mere sådan en... Jeg elsker en, Junior. Det, altså, og så kommer vi over i Batman Robin, og så sker der noget med slutningen af hans karriere, hvor han ligesom prøver at vende tilbage igen til det, han oprindeligt var med Collateral Damage. Hedder Terminator 3. Eraser. Ja, Terminator 3. Jeg kan også godt lide Eraser. Og End of Days. Den lortfilm. Der sker noget med hans actionkarriere, hvor han ligesom prøver... Ja, at lave noget skuespil. Sidste gang at lave noget... Pow, du ved. Fordi han har lige haft den der Twins Junior Batman... Hvor han ikke rigtig vidste, fordi 90'erne var på en eller anden måde ikke lige så meget ude efter en som Arnold. Nej. De var lidt mere over til Eddie Murphy Bruce Willis. Mm. Ja. Og det bliver på en eller anden måde, det er nok det, jeg mindst kan lide. Men okay, hvis vi så skal lige, altså vi kan alle sammen godt anbefale det, men hvis vi så skulle anbefale en anden Arnold-film, som vi synes dem derude skal se. Terminator 2. Du er på Terminator 2, hvad siger du? Jamen så siger jeg Terminator 1. Så siger jeg Predator. Men så har vi eddermame også ramt. Ja, det er de store, ikke? Ja, alt går bare op i den højere enhed. Ja. Ved du hvad, de laver sgu ikke actionfilm sådan her længere, hvor at man bruger praktiske effekter, og det bare er så rent et setup. Men det er virkelig... Altså det er fandme en døende race, og det er virkelig ærgerligt, og det er derfor, jeg er så glad for John Wick fra sidste år. Ja, det har jeg ikke for set endnu, mand. Som er sådan en actionfilm, der kan lidt det samme med ikke for mange klip og sådan noget. Ellers, hvis vi snakker altså sådan martial arts-mæssigt, så er Gareth Evans, er det det, han hedder? Ham, der har lavet The Raid-filmen, han er kongen lige nu. Det er sindssygt. Det er for sindssygt. Og ellers så er vi jo helt nede i sådan noget med de Fast and the Furious efterhånden, som bærer den her fakkel. Den tror jeg er god. Det tror jeg også. Altså 5'eren og 6'eren var pissegod. Ja. Jeg er ikke så meget på den serie. Jeg siger bare, at det er jo dem, som bærer action-faklen for det brede publikum lige nu. Men lad du mærke til, hvornår de ser, at de blev gode? Det var da de indså, at det skal ikke handle om bilræs. Det skal handle om action. Ikke efter Tokyo Drift, var det ikke der? Ja, det var omkring 4'eren, men 4'eren er bare shitty. Var det ikke, da de rebootede med Vin Diesel igen? Jo, han kom tilbage med 4'eren. Ja, men 4'eren er desværre shitty. 5'eren og 6'eren er rigtig gode. Okay. Men det er rigtigt. Altså, for fanden var det The Rock, han var ude at sige medierne? Jeg tror 7'eren her. Oscars man. Nej, det var Vin Diesel. Var det Vin Diesel? Ja, men det er stadig genialt. Grineren. Jeg er vild med, at Arnold er tilbage igen på sporet. Han er tilbage, han laver film. Ja. Det synes jeg er fedt. Og den mand, jeg kan ikke have andet end respekt for, hvad han har... Jeg ved, han er sikkert fuckhead på mange måder. Det kom jo frem, at han havde et barn, som han ikke lige havde fået... Systematisk utro, ikke? Prøv nu at høre her. Han er kæmpe moviestar. Altså, sådan er det bare. Men den mand har opnået så meget igennem sit liv, at det... Altså, hvis man skrev en film... Så vil det jo blive Forrest Gump, hvor man til sidst siger, okay, slap af. Ja. Så meget kan en mand ikke nå at opleve sit liv. Men det har Arnold gjort, og det er for vanvittigt. Ja. Men hvem skal egentlig have Søren Brændland-prisen? Jeg skulle lige til at spørge. Jeg er på Bennett. Fuldstændig. Kan man ikke bare give den til Arnold? Altså, nej, det kan man ikke. Nej. Arnold, han er for god. Den her film skal ses. Sådan er det bare. Ja. Men jamen, det er fast pensum i action. Men hvis Bennett, vi så siger, hvem griner man af den her film? Hvem synes man er underholdende? Sully er også god. Men han er bare mere ubehagelig, end jeg synes Bennett er. Fordi seriøst, alle burde se den scene, hvor at, Arnold han ligesom ægger ham ind til at kæmpe mano e mano. Ja, fordi der er Bennets ansigtsudtryk der er virkelig bare, I'm gonna come! Ja. Altså, den her film ser jeg som en lang metafor for penetration mellem to mænd. Og det er derfor, at Søren Brændahl-prisen ifølge mig går til Vernon Wells, der spiller Bennett. Sådan. Fint. Han får den. Han får den. Der er ingen tvivl der. Dejlig børsefilm. Hey! Jeg savner at se noget mere penetration i film mellem mænd. Dårlige dommerne. Og her til sidst, der vil jeg bare sige tak til alle dem, der har været inde og rate dårligdommerne på iTunes. Jeg klikkede der ind i sidste udgave og fandt ud af, at det var en skamplet på iTunes, at der ikke var flere, der havde givet en tommelfinger opad, eller hvad hedder det, stjerner til
Dårligdommerne på iTunes, men det har vendt, og tusind tak for det. Bliv endelig ved, fordi jeg lover, at hvis I giver os 100 anmeldelser eller 100 karakterer inde på iTunes, så laver vi også mindst 100 udgaver af Dårligdommerne. Og i øvrigt, tak til ham anmelderen, der skriver, det er super godt, de lyder lidt hellerupsmarte, men det kan man sagtens leve med. 5 ud af 5 stjerner. Tak for det. See what's going on in there when you turn it.